Ja. Og så velmød til det, der er vores emne her. Det har jo rigtig meget med Israel at gøre. Det har rigtig meget med historie at gøre. Og det har rigtig meget med Bibelen at gøre. Det, som vi skal se på nu. Vi skal se på en af kilderne til Israels historie. Når vi taler om Israels historie, så er vi tilbage i Bibels tid, så er der jo først og fremmest en kilde, der er utrolig vigtig, der fortæller os noget om, og det er Bibelen. Der står i en særklasse, og er selvfølgelig utrolig vigtig. Så er der en række andre kilder, skriftlige kilder, som fortæller os noget om, hvad der skete i det gamle Israel. På Gamle Testamentets tid, ikke så mange, men der er faktisk nogen. Og ikke mindst på Nye Testamentets tid. Så vi har Bibelen som en skriftlig kilde, vi har en række andre historiske kilder, altså folk, der levede dengang og har nedskrevet noget om det, eller indskrifter, eller andre af den slags ting. Og så har vi den tredje type af kilder, og det er så den, vi skal særligt se på her i formiddag, nemlig arkeologiske fund. Det, man finder, når man graver i jorden i Israel eller i nabolandet. Der er jo nogen, der spørger med, at stort set lige meget, hvor man graver i jorden i Israel, så ender man nede i et eller andet enormt spændende. Lige i denne her uge har der været en historie fra Jerusalem om en familie. Nogle af jer har måske set den, fordi jeg så selv Jyllandsposten. Det er jo så ikke hver dag, de lige bringer arkeologiske nyheder fra Israel. Men der var en familie ude i en kælder i det sydlige Jerusalem, som for et par år siden skulle lave noget arbejde med gulvet, og så gravede de ned. Fjerne gulvet og drage ned over deres hus, og pludselig så stod de i sådan et rituelt bad fra Jesu tid. Med trappe og det hele, der lå nedenunder, deres hus var simpelthen bare bygget ovenpå. Og de turde ikke rigtig sige noget til myndighederne, fordi det kan jo, altså, det var nærmest bare for, at huset ville blive fjernet, eller et eller andet, hvis det nu skulle vise sig at være vigtigt. Men til sidst så vandt samvittigheden alligevel over, og så fik de til bekendelse, at de havde altså noget meget spændende nedenunder den der meget flotte plade, de ligesom havde fået lavet i deres gulv. Så man kunne åbne, ikke? Og så kunne man, og så var det pludselig det her rituelle bad. Og det er gået meget, meget fint, da de kom i avisen, og altså selv i Jyllandsposten. Så rigtig mange steder, hvor man graver i Israel, der finder man et eller andet fra fortiden. Og det kan sammen med de historiske kilder være med til at kaste lys ind over Bibelen. Og det er det, der er vores emne nu i formiddag. Og jeg har tænkt mig, at vi skal gå til det på den her måde, at vi er en lidt større forsamling, end jeg lige havde regnet med. Men jeg havde faktisk regnet med, at vi lige skulle begynde med sådan i det små og lige lege arkeologer. Det er lettest, hvis man sådan sidder fem mennesker rundt om et bord. Nu er vi en lidt stor forsamling. Jeg håber alligevel, at der er nogen af jer, der har lyst til at være med på at gætte lidt. Jeg skal vise nogle billeder, og så vil jeg gerne have nogle bud på, hvad det er. Og hvad det har været brugt til. Og et par andre spørgsmål. Så det lægger vi lige ud med, og jeg håber, at I er sådan, amatør-arkeologen med i baglommen, så vi lige kan lege en lille smule arkeologer her til at begynde med. Og så skal jeg sige noget lidt mere principielt om forholdet mellem arkeologi og Bibelen, og så skal vi bruge resten af formiddagen mellem pauserne, eller pauserne ligger imellem det, til at se lidt mere på nogle eksempler, hvor arkeologiske fund er med til på den ene måde eller den anden måde at kaste lys ind over nogle tekster, vi har. Så den store del af formiddagen bliver, at vi skal læse nogle steder i Bibelen, både i Gamle og i Nye Testamente, og så skal vi prøve at spørge, hvad i alverden betyder det? Eller hvordan kan arkeologien hjælpe os til at få måske en lidt dybere forståelse af det, der står i de her vers? Og så må vi se, hvor mange eksempler vi kan nå at arbejde os igennem med her i løbet af formiddagen. Så det er programmet. Men det er jo vores første arrangement her til morgen, så jeg synes, vi skal begynde med en morgenbøn. Så lad os bede sammen. Herre Jesus, tak for, at du har givet os livet igen i morgen, her til morgen. Opretshold os og lad os leve. Og for den her fantastiske dag med det fantastiske vejr, hvor vi kan være sammen her. Og Jesus, så at vi ikke bare kan være sammen med hinanden, men at du er til stede. Du mægtige treenige Gud har lovet at være nær ved os. Det takker vi dig for. Vi beder dig om, at hele den her dag, vi må kunne mærke det,
at vi må møde dig. At vi må vokse i forståelse og indsigt af dig og det ord, som du har talt til os. Det er det, vi ønsker mere end noget andet. Det er det, vi længes efter her, også på det her sommerstævne. At møde dig. Og vokse i kærligheden til dit ord. Til i forståelsen af det. Det beder jeg om, at det må ske her. Men sig også vores formiddag nu. Det emne, vi skal være sammen med her, her giver os lys over det. Og lad det være med, lad det bidrage til at tænde kærligheden til den fantastiske bog, du har givet os. Det beder vi dig om, Jesus. Til din ære. Amen. Ja. Vi skal gå lige i gang, finde amatørarkæologen frem, og så viser jeg et billede, og så vil jeg gerne have nogle bud på. I hvert fald tre spørgsmål. Hvad er det? Hvad har det været brugt til? Og så et spørgsmål mere, som jeg lige gemmer, til vi lige har snakket lidt om det. Det her, jeg skal måske lige allerførst sige, det er fundet i Jerusalem. Det er ikke fundet sådan, som det ser ud her. Jeg tror godt, I kan se det godt. Det er jo revnet. Der er en stor revne herud. Der er også en revne der. Og det stykke herover, kan I se, det har en anden farve. Og lige sådan, den hang derovre. Den ser også lidt anderledes ud, end den herover. Den der hang, og så den trekant, der er her, det er det moderne. Så man har fundet stykkerne, de passer sammen. Arkeologerne har limet det sammen, eller hvordan de nu har sat det sammen, og så har de lige udfyldt det, der manglede, som man ikke har fundet, for at vi skal kunne se det. I størrelse, der er det vel sådan her, 20-30 cm, eller noget i den retning der, der har det lige mod. Og så er det, at jeg starter med spørgsmålet. Hvad er det? Og så håber jeg at få nogle bud på det. Hvad er det her? Det kunne jeg ikke høre. Et låg? Ja, et låg. Lad os lige få nogle flere bud. Jeg håber, der er flere bud. Til noget væske? Ja, en beholder til noget væske på en. Hvorfor lige væske? Fordi der er en tud. Fordi der hernede ser ud til at være en tud, som man kan hælde af det, ikke også? Godt argument. Flere bud her. Hvad vil I kalde sådan noget? Okay. Nu er der nogle flere bud. Vi er allerede gået over de andre spørgsmål. Det er helt fint. Hvad bruger man det her til? Ikke? Der er nogen, der siger oliven. Hvad har man så brugt tuden til dernede? Olivenolie. Flydende. Vi er tilbage til det flydende, ikke også? Sandsynligvis på grund af den der tud. Det ser sådan ud i hvert fald. Ikke? Så det kan have været olivenolie måske. Og der var lige et andet bud også. En lampe, tror jeg. En olielampe. Lige når det gælder en olielampe, så har man fundet rigtig mange af dem, og ved noget om, hvordan de ser ud. Og det er ligesom sådan nogle lukkede lamper, som man har kunnet bære omkring, uden at risikere, at olien flød over. Og så er en tul, som der er en væge i, og så er der tit en hang i. Det var så de almindelige olielamper på Ny Testamentets tid. Den her har ikke været let at gå omkring med. Altså, så skulle man forestille sig, at der havde ligget en væge ned her, i tuden. Man prøver at forestille, at hvis man lige skulle flytte lampen, ikke? Man kan godt nok lidt skvulpe olie over. Så olielampe, de så anderledes ud. Er der flere bud på, hvad har det været brugt til? Rituelt bad. Rituelt bad, men den er kun så stor her, så det højeste, det er sådan det højeste, det er så godt tænkt, men det ville højst være lillefingeren, tror jeg, man kunne give et bad der. Rituelt bad, der var det jo meget vigtigt for jøder faktisk. Det var en del af hele ideen i det, at man skulle gå ned i det og så være fuldstændig dækket af vand. Og man skulle være fuldstændig nøgen, for der var ikke nogen af kroppen, noget af kroppen, der ikke kom i forbindelse med vand. Og så når man var helt nede, så kom man op som et nyt menneske. Som et renset menneske. Det var sådan selve ideen i det. Så der dur den her ikke rigtigt. Ja, okay. Man kunne forestille sig, at det var
sådan en kop, som man har brugt, når man skulle smage på vinen, eller et eller andet i den retning der. Man kan sige, at størrelsen, og den er så flad, det vil så gøre, at det vil i hvert fald blive iltet godt, det der vin, ikke også? Ja, altså jeg skal sige, altså strengt taget er der ikke nogen rigtige og forkerte bud her. Man kunne også nogen hjælp, hvis man bare skal bruge. Simpelthen til gulvvask. Nu er den jo ikke, den er jo ikke så stor. Det er guld. Nå, sådan til guldvaskning, eller sådan, når man skal finde guldkorn, og sådan, ja. Det har der ikke så meget af i Jerusalem. Og heller ikke fra Jesu tid, så det tror jeg heller ikke. Til at opsamle blod for offringer. Ja. Ja, og så har man kunnet hælde det, fordi der er den der tud bagefter. Der er så ikke så meget blod, der har kunnet være i, fordi det er jo alligevel begrænset, hvor meget indhold er. Okay, der er rigtig mange gode bud her, og altså, der stod ikke skilt på den. Den her har været brugt til det og det også. Og det vil sige, hver gang man har et gæt, så kan man sådan prøve at vurdere, hvor sandsynligt er det. Men man kan strengt taget som regel ikke sige, det er det. Det er en beholder, som har været brugt til et eller andet. Tuden tyder på, at det er noget flydende. Og så kan vi sådan set ikke komme så meget længere. Den har stået i en rigmandsvilla, i hvert fald i en villa i rigmandskvarteret i Jerusalem, på Jesu tid. Men jeg har et meget vigtigt spørgsmål mere. Hvad er den lavet af? Ja, hvad er sådan en normalt lavet af? Ler. Er den her lavet af ler? Den er faktisk lavet af sten. Den lokale limsten, som ikke er så hård, er kalksten, som man ser rigtig meget i Jerusalems undergrund, og som vi også bruger til at beklæde husene med, alle jer, der har været i Jerusalem, ikke også de her lyse sten. Det her er faktisk ikke keramik. Og det er det, der er det bemærkelsesværdige. For det allermeste af den slags ting, man finder i arkeologiske udgravninger, er jo lær, og den pottermager, der har siddet og formet det for en drejeskive, ikke også? Det er det her ikke. Den her er ikke lavet af en pottermager, en keramiker, men den er lavet af en stenhugger, som har hugget den ud, og limsten kan godt sådan pusses, så det bliver pænt glat, som den her tilsyneladende har været det. Okay, det var det første. Vi skal se på tre ting. Jeg har en mere. Den ser sådan her ud. Og igen, den er vel, jeg vil tro, den er 25 cm. Måske lige lidt under, mellem 20 og 25 cm. Her, hvor den står på museet, der har de sat den op på kanten. Altså, bagenden, det er det, vi ikke kan se. Det er, som den egentlig skulle stå på. Det her, det er opad. Så sådan en... Ja, hvad er det? En hjørnesten. Hvordan skal vi, hvordan, som man har bygget op ovenpå, sådan at, som man har sat stolpen ned i her. Ja, det er ikke særlig tydeligt på billedet, men jeg tror faktisk, at den er hugget ud med et mønster hernede i. Og det er faktisk... Det er fordi billedet ikke er så godt. Men og det gør det måske ikke så sandsynligt, fordi hvis man satte stolpen ned oveni, så ville man ikke have lavet en stenhugger bruge kostbar arbejdstid på at lave et mønster i bunden. I kan jo også se, det tror jeg er tydeligere på billedet, I kan se de meget, meget flotte mønstre, der er herovre, blandt andet sådan en rosette. Og også heroppe på kanten, det tror jeg, det er oppe især, der tror jeg, at billedet er sådan, at man meget tydeligt kan se, at det er meget, meget flot udformet. Hvad kan den have været brugt til, den har stået i en rigmandsvilla, da Jesus gik rundt i Jerusalem? Håndvask. Ja, men igen, prøv lige at se. Den er ikke ret dyb her. Jeg er lige ved at tro, at man kan måske godt, hvis man fylder den helt op til kanten med vand, og så presser hånden helt ned over den, så kunne man måske sådan, lige få også overfladen af hånden våget. Men den vil ikke have været særlig praktisk til håndvask. Til vievand. Ja. Som vi kender det fra den katolske kirke. Jeg tror ikke, det findes sådan en tradition i jødedommen. Så i det her jødiske kvarter på Jesu tid, der tror jeg simpelthen ikke, man har haft noget den art. Det er en senere tradition, som vi kender især fra den katolske kirke.
Jeg kan ikke mindes, at vi i jødedom har en tilsvarende situation, hvor man ligesom på den måde har helligt vand. Det var en bruger vand, det er i de der rituelle bade, som man skal helt ned under. Altså jeg siger igen, der er ikke noget, der er rigtigt, og noget, der er forkert her. Så det er lidt, hvor man sætter huskuden ind i. Hvor man sætter hvad i? Huskuden. Sådan at den har stået et eller andet, næsten som sådan en lille privat alter, eller sådan inde i, og så kan der have stået en figur der. Altså, det vil jo være et godt bud, især i nogle perioder af Israels historie. Hvis vi lige tager den periode, hvor den her fejl, altså omkring Jesu tid i Jerusalem, så fandtes der stort set ikke blandt jøder afgudsdyrkelse i den forbindelse. Der skulle man ud til ikke-jøder, eller op til Herodes-familien, eller sådan et eller andet, som måske uden for Jerusalem kunne bygge. Men jeg tror ikke, man har nogle eksempler fra, for eksempel fra Rigmandskvarteret i Jerusalem, hvor man har fundet noget, der på nogen måde ligesom kan minde om Augusts billeder eller sådan. Men det er et bud, ja. Ja, nu tager du allerede hul, Jens, på mit sidste spørgsmål her selvfølgelig, som jeg selv også lige har antydet, ikke også, nemlig, hvad er det? Lad os lige gøre det færdigt med, hvad det har været brugt til. Altså igen, jamen man ved det ikke, og der er jo rigtig mange bud, ikke? Den er meget flot. Og som Jens lige siger, min sidste spørgsmål, det var jo, hvad er den lavet af? Og her gælder det samme. Den er hugget ud i sten. Det er ikke keramik, det her. Den er hugget ud i sten. Og det vil sige, at der er en stenhugger, der har siddet med hammer og mejsel, og så bliver arbejdet og lavet de her meget, meget, meget flotte mønstre i den her lille. Sandsynligvis har den været dyr. Altså arbejdstiden til at hugge sådan en ud, ikke? Og der er altså en eller anden rig familie, der har haft den stående i huset, og alle gæt er for så vidt gode. Hvad kan de have haft liggende oveni der, ikke også? Havde det derhjemme på mit kontor i dag, så havde jeg sagt, at det der er en papirklips liggende. Eller sådan et eller andet, ikke også? Altså det kan have været brugt til, jamen hvad som helst næsten, man så lige har skulle have et sted, man lige lagde nøglerne, havde jeg nær sagt, eller til sæbe. Ja, så skal den stået ude på et af de flotte badeværelser, de havde faktisk rigmandskvarteret, ikke? Og så måske flydende sæbe op i, man lige har kunnet sådan døbe fingrene i. Jamen altså, det er gode bud, det hele, ikke også? Det der i den her forbindelse er afgørende, det er, den er lavet af sten. Vi kommer lige tilbage til det, men vi skal lige se det tredje ting her. Og her tror jeg, at vi har rigtig god bud på at kan afgøre, hvad det faktisk er. Hvad er det? Det er sådan den her højde her, cirka, ikke også? Jeg ved ikke, en halv meter, hvis foden havde været med. Og så er det vel, ja, noget i den her retning, ikke? Hvad er det? Et bord. Det er et bord. Simpelthen et bord, og så kan vi begynde at spekulere over, hvad har det været brugt til? Har de brugt det til at stå og læse ved? Har de været brugt det til at have en vase med blomster stående i? Har de brugt det til at sætte, måske lige kaffekoppen, men sådan et eller andet, til spisning? Eller er det tjenestepersonale i den her rigmandsvilla, der lige har brugt det som sådan et anretterbord, når de skulle sætte fadene og tallerkenerne hen? Der er alle muligheder. Nej, den er lige. Det er fotografiet, der gør det for, at vi lige skal kunne se selve pladen, ikke også? Det, der er det bemærkelsesværdige, det er selvfølgelig igen, hvad er det lavet af? Sten. Ikke bare foden, som er hugget ud af en stenblok, men også bordpladen. Og prøv lige at se igen mønstret hen i kanten der, ikke også? Altså det her, det er ikke sådan et fattigmandshus, hvor man havde sådan et bord stående her. Det her er et bord til, og der er frit gæt på, til præcis hvad, hugget ud af sten, og det stod i en rigmandsvilla i Jerusalem på Jesu tid. Hvorfor er det vigtigt, hvad de her ting er lavet af? Jamen, det er det, fordi det normale i udgravninger, hvis man graver i Rom eller i Korinth på det her tidspunkt, så finder man rigtig, rigtig mange ting af keramik. Det gør man også udgravninger i Israel. Men i 1967, da Israel erobrede det østlige Jerusalem, Jerusalems gamle bydel er delt i fire kvarterer,
Der er et arabisk muslimsk kvarter, og et arabisk kristen kvarter, og et armensk kvarter. Og så er der det gamle jødiske kvarter, hvor der er boet jøder i århundreder. Det kvarter blev under krigen i 1947 og 48 lagt stort set i ruiner. Der var nogle meget, meget flotte gamle synagoger blandt andet, der lå fuldstændig i ruiner. Og det gjorde det fra 1948 og frem til 1967. Da så Israel under Seksdageskrigen i 1967 erobrede det kvarter, så sagde man, nu skal vi genopbygge det gamle jødiske kvarter, der har ligget i ruiner i 19 år. Men inden vi genopbygger det, så skal vi jo bruge anledningen til at undersøge det, der ligger nedenover. Og så blev der lavet nogle meget, meget store udgravninger i det jødiske kvarter. Og så efterhånden, som man fik udgravet, så er der nogle ting, der blev dækket over igen. Og nogle ting lavede man som museer, og så byggede man bygningerne op ovenpå. Så når man i dag, og jeg ved nok, at jeg har gjort det et par steder i Rusland, så man kan gå ned i kælderen under de moderne huse, og så kan man gå faktisk under sådan flere boligblokke, der er sagt, og så se udgravningerne fra Jesu tid nedenunder. Og på det sted, hvor det jødiske kvarter ligger i dag, der lå i hvert fald en væsentlig del af det rigmandskvarteret på Jesu tid. Og fordi det blev ødelagt i de der 19 år, hvor Jordan havde den østlige del af Jerusalem, så kunne det udgraves, og så har man fundet det. Der ligger sikkert lige så mange fantastiske ting under de andre dele af det gamle Jerusalem. Men det er ikke blevet udgravet, fordi så skulle man jo ødelægge husene op omkring også. Men det jødiske kvarter har man fundet, og en af de ting, der virkelig vagte opmærksomhed, da man fandt det jødiske kvarter under de udgravninger, det var, at man fandt en meget høj procentdel af ting, der var lavet af sten. Hvorfor i alverden det? Det var det spørgsmål, arkeologerne stillede. Og det var det spørgsmål, som de så arbejdede med. Der må være et svar på, at vi netop i Israel, især i Jerusalem, finder meget mere af sten end tilsvarende udgravninger andre steder ved Middelhavet fra samme tid. Og det satte gang i en forskning, og ret hurtigt, så blev der givet et bud på, hvorfor. Og det bud har noget at gøre med et sted i Nye Testamentet. Er nogen, der har et bud? Vi har et sted, vi alle sammen kender, tror jeg, i Nye Testamentet. Brylluppet i Kana. Hvem var det, der sagde det? Det er virkelig flot. Lad os lige prøve at gå hen og så se på brylluppet i Kana. Johannes Evangeliet, kapitel 2. Og nu tager vi lige den første tekst, som vi lige prøver at kigge på. Det er jo en enormt kendt tekst i Johannes Evangeliet, Jesu første under Jesus, altså bryllup i byen Kana. Og for lige at få indledningen med, så læser vi fra kapitel 2 fra vers 1. Den tredje dag var der bryllup i Kana i Galilea, og der var Jesu mor med. Også Jesus og hans disciple var indbudt til brylluppet. Men vinen slap op, og Jesu mor sagde til ham, de har ikke mere vin. Jesus sagde til hende, hvad ved du mig kvinde, min time er endnu ikke kommet. Hans mor sagde til tjenerne, gør hvad som helst han siger til jer. Der var der 6 vandkar af sten. De stod der efter jødernes regler for renselse og rummede hver 2-3 spande. Og så kender vi beretningen også. Jesus siger, at de skal fylde dem, og så ender det med at gøre vand til vin. Og hele konklusionen kommer ned i vers 11. Dette gjorde Jesus i Kana i Galilea, som begyndelsen på sine tegn, åbenbarede sin herlighed og hans disciples råd. Johannes siger, det Jesus gjorde ved det bryllup der, det åbenbart afslører Jesu herlighed. Altså at han er det vi ikke er. Bibelen siger, at Gud skabte os med herlighed i paradiset, men at ved syndefaldet mistede vi herlighed. Vi har mistet herligheden, er blevet syndige mennesker. Jesus afslører her, at det vi mistede, det har han. Han har overgivet Guds herlighed. Det her under afslører, at han er Guds søn. For på et øjeblik gjorde han vand til vin. Det der ellers, i hvert fald, hvis det skal være god vin, tager rigtig lang tid, ikke også?
For regnen falder over planterne, druerne vokser, man høster dem, men fremstiller vinen, den skal lagre, hvis den skal blive god, ikke også? Det tager lang tid, men Jesus gjorde det på et øjeblik. Og afslører hermed, at han er virkelig Guds søn. Vi, der ikke kan se Gud, jamen vi kan alligevel, for han er gået på jorden. Jesus er Gud. Det her afslører hans herlighed. Og så er det spørgsmålet, hvorfor i alverden bruger Johannes plads i Johannes evangeliet på noget så lige inderligt ligegyldigt, som med de der store kapper lavet af. Jamen, her er han i gang med at fortælle verdenshistoriens største nyhed. Gud har gået omkring her på jorden. Vi behøver ikke mere at være i tvivl om, hvem han er, om han er. For han har vist sig. Jesus har åbenbaret Guds herlighed. Altså, det står alt andet. Og så bruger Johannes plads på at fortælle, at de der kar, der stod der, der blev fyldt med vand, som blev til vin, var lavet af sten. Hvorfor alverden? Bidrager det til budskabet? Nej. Altså, selvom der ikke er stået noget, der bare stået, der stod store, seks store kar, så havde vi godt gået for fat i budskabet. Hvorfor i alverden skriver Johannes det? Jo, sagde de arkeologer, som udgravede Jerusalem, og fandt et hav af redskaber, beholdere af sten. Forklaringen ligger i de jødiske regler om rent og urent. De her kar ved brylluppet i Kana stod der og havde en eller anden funktion, vi får ikke nærmere fortalt hvad, i forbindelse med de der regler. Og derfor var det ekstra vigtigt, at vandet i dem var rent, at det ikke var smittet med urenhed. Og det er problemet, for de jødiske regler siger, at redskaber eller beholdere, som der kommer noget urent ned i, bliver smittet af urenhed. Altså har man et stort kar, og der kommer noget urent ned i, så er det ikke bare indholdet, det er ikke bare vandet, der bliver urent, men det er også karret. Og det vil sige, hvis man så tømmer det, vasker det, og så igen kommer vand ned i, så hjælper det ikke, fordi urenheden sidder i selve karret, og så smitter det rene vand, man kommer ned i. Og det vil sige, sådan et kar, det er man nødt til at smide. Kassere, og så have et nyt. Og det er klart, at det bliver i den meget dyrt, og det er meget uhændigt, og man kan aldrig helt være sikker. Er det nu også rent det, vi har i det her? Og så siger de jødiske regler, der er en undtagelse for det der med smittet med urenhed. Det er sten. Keramik bliver smittet med urenhed. Sten bliver ikke smittet med urenhed. Baggrund for, at de jødiske rabbiner sagde, sådan var det, er jo nok, at det der så kan vi ende med at sige, at hele jorden er uren, ikke? Altså så smitter det hele vejen igennem, ikke? Så derfor så sætter man ligesom en grænse ved klippen, ved jorden, ved stenen. Sten modtager ikke urenhed. Men det vil sige, hvis man har sådan et stort kar, som for eksempel dem, der er her, som er fundet i Jerusalem, i de her rigmandskvarterer også, falder der noget urent ned i dem? Jamen, hvis de var lavet af keramik, så skulle de smides ud. Når de er lavet af sten, så kan man hælde det, der er i, ud. Det er blevet urent. Så kan man vaske det, og så kan man bruge dem igen. For selve karret har ikke modtaget urenhed. Og se, pointen her, den er selvfølgelig, at hvorfor står Johannes af sten? Hvis Johannes evangeliet havde været digtet et eller andet sted i Mellemøsten, i Grækenland, på det her tidspunkt, eller 100 eller 200 år senere, så ville man aldrig have skrevet af sten. For så ville man helt automatisk få ud af, selvfølgelig er det keramik, for det er det, man bruger. Det er også store kar, der er lavet af ler, af en pottemager. Men det her foregår i Israel. Og for Johannes og de andre første kristne, der er det givet utrolig god mening. Ja, selvfølgelig var de kar, der stod der af sten. Og så de skrevet det. Og det betyder, at de to bogstaver i denne her beretning, vi forstår godt beretningens budskab, men lige de to ord af sten, de er med til at understrege, at denne her beretning hører virkelig hjemme i Israel på det tidspunkt. For
De arkeologiske udgravninger viser, at der brugte man rigtig meget sten. Og forskningen forklarer, at det er der en god grund til i de jødiske regler om renhed, om renselse, for sten modtager det. Okay. Jeg har taget det her med sådan som indledning, for lige at give et lille sådan indtryk af, hvad er det, arkeologi nogle gange kan gøre. Her der har vi en kendt beretning i Bibelen. Jeg tror, vi alle sammen har hørt den. Måske endda op til rigtig, rigtig mange gange. Der er to ord i den beretning, som jeg tror, rigtig mange af os ikke har tænkt over før. Og altså, tanken vil slet ikke strejfe os. Ja, det står der bare. Men altså, i princippet, så kunne det lige så godt være udeladt, og vi ville ikke have undret os. Men her kan arkeologien komme, og så tage sådan to ord, der ved første øjekast ser fuldstændig ligegyldige ud, og så kaste lys ind over det, og så sige, det er alt andet end ligegyldigt. Og resultatet ender faktisk med at blive sådan en bekræftelse af, at det her, det er historie. Det passer med den tid. Det passer lige præcis i Israel. Vi ved noget om det fra de gamle jødiske skrifter, og arkeologien viser, at det havde man helt specielt i Israel, den slags kar af sten. Og så bliver selv de to små ligegyldige ord af sten i Johannes kapitel 2 til en stærk påmindelse til os. Når vi læser Johannes 2, så læser vi ikke bare sådan en opbyggelig H.C. Andersen historie. Der har en god pointe. Vi læser noget, der virkelig er sket. For ham, der virkede der, han er virkelig. Og det kan de små ord være med til at kaste lys over. Okay, det var sådan indledningen. Vi er nødt til at have lige en lille smule teori. Vi skal spørge, jamen, nu har vi set et enkelt eksempel. Men lad os lige prøve sådan lidt mere teoretisk og så spørge, hvad kan man bruge arkeologi til? Og jeg tror, at det første spørgsmål, som rigtig mange af os tænker helt automatisk, det er, kan arkeologien bevise Bibelen? Altså, kan ting, vi finder i jorden, bevise, at det, der står i Bibelen, er sandt? Det er det første spørgsmål, vi skal prøve at svare på. Og hvis man skal svare på det, så er man nødt til at gøre det i et par omgange. For det første, så kan man sige, ja, og så trække det godt ud. For arkeologi kan faktisk godt bevise nogle ting. Hvis der kommer nogen og så siger, på Jesu tid eksisterede der ikke nogen by i Jerusalem, så ergo er Jesus ikke død på et kors i Jerusalem. Hvis der skulle komme nogen og sige det, så kan man sige, vugs. Du kan bare tage ned og se resterne af Jerusalem på Jesu tid. Der er fundet så mange rester. Der er fundet mure, der er fundet huse, der er fundet kar af sten, der er fundet mønter, der er fundet indskrifter, der er fundet ting, der gør, at ingen arkeolog er i tvivl om, at det her det er virkelig fra det andet tempelstid, altså fra Jesu tid. Så der var et Jerusalem. Vi ved det fra de skriftlige kilder, og vi ved det også fra arkeologi. Det kan ikke benægtes. Så ingen kan i dag komme og påstå, at der fandtes ingen by i Jerusalem på Jesu tid. Vi kan læse det hos de gamle historikere, og vi kan se det i de fund, vi finder arkeologisk. Eller for at give et andet eksempel. Hvis der nu kommer en og så siger, der har aldrig eksisteret en romersk statholder i Israel, der hed Pontius Pilatus. Det er vugs. Det er noget, evangelisterne har opfundet, og så er det kommet ind i trosbekendelsen, og de kristne tror på noget, der ikke passer. Så kan vi igen sige, undskyld udtryk, jeg kan også tænke sig respektfuldt, men alligevel, vugs. Hvorfor? Jo, fordi vi kender Pontius Pilatus fra de skriftlige kilder, og fordi der for en del år siden blev fundet en sten i en udgravning ude ved Caesarea, ved havet i Israel, hvor Pontius Pilatus' navn står. Hugget en sten fra dengang. Jeg havde en gammel historielærer, professor på Universitetet i Jerusalem for mange år siden, og han var ikke arkeolog. Han var historiker. Og det betød, at han arbejdede med de skriftlige kilder.
Og han fortalte en gang i en undervisningstime, at dengang for mange år siden, da man fandt den her sten med Pontius Pilatus, der var han på studieophold ved et universitet i England. Sådan et af de kendte universiteter, og han var der, og han lavede et studieprojekt på Instituttet for Historie. Og de havde fælles frokoststue med Instituttet for Arkeologi. Så en dag, da han kom ned der på universitetet i England, den her israelske professor, og skulle spise sin frokost, så kom der en arkeolog hen til ham, altså det var en helt lille gruppe arkeologer, og var helt op at køre. Og spurgte den her israelske professor, har du hørt, hvad de har fundet nede ved Kasseria? Og Shmuel Safai der, som han havde ikke lige fulgt med i, hvad de havde fundet nede i Kasseria, så det godt. Og de var, jamen, vi har fundet en sten med Pontius Pilatus' navn. Nu ved vi, at han er historisk. Og det fik så Shmuel Safai, som han fortalte os i undervisningen der, til at ryste det på hovedet af ham og så sige, nå, har I arkeologer først opdaget det nu? Det er vi historikere, der vidste længe. så der er lidt der, ikke også? Når det gælder Pontius Pilatus, så kan ingen længere forstå, at han ikke har eksisteret. Vi har de historiske skriftlige kilder, og vi har også arkeologiske, hvis man ikke synes, at de historiske er nok, de skriftlige kilder, så har vi også arkeologiske kilder til ham. Så når det gælder sådan nogle ting der, så kan vi faktisk svare spørgsmål, kan man bevise Bibelen? Ja, det kan man godt i en vis forstand. Men samtidig, så er vi simpelthen også nødt til at trække på det. Og så sige, men alligevel ikke helt. For sagen er den, at det er forholdsvis sjældent, at arkeologien fortæller os noget om bestemte begivenheder. Det arkeologi er god til at fortælle os, det er bygninger, hvor store de har været, hvordan de har set ud, hvad de har været bygget af, hvordan de har været anlagt, fordelingen af rummene i bygningerne. Hvis man er heldig, så ovenikøbet noget om, hvordan man har malet væggene, hvis noget af det har overlevet også. Eller oftere, hvilke mosaikker, der har været i gulvene. Det er det sjældnere, at vi ved noget om tagene og lofterne også. Når mindre der har været noget pus, der er faldet ned, og som man så har fundet på gulvene også. Så arkeologi kan fortælle noget om bygninger. Arkeologi kan fortælle noget om gader. Hvor gik gaderne på et bestemt tidspunkt? Arkeologi kan fortælle noget om bymurene. Hvor store var byerne? Hvor har de gået? Hvor var portene? Hvor var indfaldsvejene? Arkeologi kan fortælle noget om indbo. Krukker, fade, skåle, krus. Alt det, vi lige har set på her, er ting af sten. Nogle gange, når man er heldig, så finder man også mønter. Og det kan være med til at hjælpe os med at datere. Og billederne på mønterne kan fortælle os noget om dem, der har præget mønterne. Og så, hvis man er rigtig, rigtig heldig, og det er ikke så tit, så finder man også en indskrift. Og det er så alt, som regel altid et meget, meget stort formål. Også en indskrift, eller eventuelt meget, meget sjældent, en del af en lille gammel tekst. Det vil sige, det arkeologi fortæller noget om, hvad det er. Det er rammerne om menneskers liv. Hvordan der så ud i rammen, som mennesker levede i. Hvordan boede de? Hvordan så deres byer ud? Hvad spiste de med? Men det er meget sjældent, at arkeologi kan fortælle noget om specifikke begivenheder. Der er enkelte undtagelser i. Nogle gange kan arkeologi fortælle om en krig, fordi man kan se nogle bygninger, der er brændt ned, eller fuldstændig smadret, eller fordi man kan finde en gammel mur, der er fuld af pilespidser. Men som regel kan arkeologi kun fortælle os noget om rammer, og ikke om selve begivenhederne i de menneskers liv, der levede i de her rammer. Det ligger i selve arkeologiens væsen, at der er nogle ting, den er god til at fortælle om. Det er rammerne for livet. Og der er nogle ting, den som regel er dårlig til at fortælle os om. For det er, hvad skete der inden for de rammer der? Altså, lad mig lige give et par eksempler, der lige sætter lidt på spidsen. Arkeologien kan bevise, at Pilatus har levet. Men der kan ikke bevise, at han dødsdømte Jesus.
Altså, hvad for et fund skulle man i det hele taget kunne gøre, der beviser, at der var en dag, hvor Pilatus var i Jerusalem under den jødiske påskefest, og det er dødsdømt af Jesus. Man kan ikke finde en sten. Man kan ikke finde en krukke. Man kan ikke finde et stenbord, der fortæller det. Så skulle man være så heldig, at man simpelthen fandt en eller anden lille indskrift. Men altså, der blev jo ikke lavet indskrifter, fordi han dødsdømte en. Det gjorde han så tit. Virkelig. Rigtig tit. Det lavede man jo ikke indskrifter op med. Den eneste mulighed, det var, hvis man fandt et eller andet lille stykke pergament, hvor der stod, ikke også? Men hvorfor i verden skulle de have skrevet det? Det var bare en forbryder. En ud af rigtig, rigtig mange. Jeg siger, arkeologien kan godt være med til at vise for os, at Pilatus har levet. Der var en romersk statholder i Israel. Men arkeologien egner sig simpelthen ikke til at bevise, at Pilatus døde Jesus. Arkeologien kan bevise, at Jerusalem lå... altså, der eksisterede en by i Jerusalem. Den lå på det sted her på Jesu. Men arkeologien kan ikke bevise, at der var en dag i den by, hvor Jesus døde for vores skyld. Hvor han blev korsfæstet for vores skyld. Men kan faktisk godt bevise, at der var mennesker, der blev korsfæstet dengang. Og det kan man, fordi man i en grav i Jerusalem har fundet knogler af en, der blev korsfæstet med navle igennem. Så man ved, at man brugte korsfæstelse dengang. Det kan man bevise. Man kan ikke bevise, at Jesus blev korsfæstet. Hvordan skulle man kunne det? Og man kan da slet ikke bevise, at da Jesus blev korsfæstet, var det i sidste ende Gud, der straffede ham for vores skyld. Hvad arkeologisk fund skulle man kunne gøre, der skulle kunne bevise det? Det er derfor, at vi er nødt til at trække lidt på det. Ja, arkeologi kan godt bevise nogle ting, men arkeologi kan ikke bevise de væsentlige begivenheder i frelseshistorien. Det egne arkeologi sig simpelthen ikke til. Man skal bruge redskaber, der passer til det, man vil bruge den til. Jeg plejer at bruge et meget banalt billede, og det er banalt, jeg beklager meget, ikke? Men jeg har taget en tommelstok med. Jeg er godt nok lidt usikker på, jeg tror, at jeg købte i Silvan, ikke også? Og ikke et ordentligt om Silvan, ikke? Men jeg er lidt usikker på, kan man nu også stole på deres tommelstok? Er det her en meter? Fusker de ikke lidt, ikke? Jeg beskylder ikke Silvan for noget som helst. Hvis jeg nu vil være sikker på, at den her er en meter, hvordan kontrollerer jeg det så? Nu det skal jeg sige, så lægger jeg den. Og så skrider jeg den lige af, for at se, at den passer. Den er for lang. Den duer. Jeg har fået bevist, at Silvans tommestok er den duer. Okay, det er banalt, det er godt. Men hvad er fejlen i det, jeg gjorde her? Fejlen er, at jeg bruger noget yderst usikkert, jeg indrømmer det blankt. Det er rent indrømmelse af mit fodmål til at kontrollere noget, der er mere sikkert. Det er fejlen. Hvis man endelig vil, så skal man gøre det modsatte. Så skal man sige, Ole, strik lige en meter af. Og så kommer man og måler efter, om det er rigtigt. Man skal bruge det sikre til at kontrollere det usikre. Og så gør vi helt automatisk. Men når det gælder Bibelen og arkeologien, så er det arkeologien, der er usikker. For arkeologi skal tolkes. Der er rigtig meget arkeologi, jeg kan sige noget om. Og det er begivenhederne som regel. Mit udgangspunkt er, at Bibelen er det sikre. Bibelen er historisk ret, fordi den er Guds ord. Vi kan ikke bruge arkeologien så virkelig til at bevise Bibelen, for det svarer til, at jeg skrider af for at se, om Silvas tommelstok nu også er rigtigt. Bibelen er Guds ord og har ret. Så det vi først og fremmest, når vi stiller spørgsmål, hvad kan vi bruge arkeologien til, det er ikke så meget at kontrollere Bibelen. Men vi kan bruge arkeologien til noget andet. Vi kan bruge arkeologien til at få hjælp til at forstå Bibelen. Belyse Bibelen. Og det er det, vi lige har set et eksempel på med Johannes 2:6. Vi har set, at vi har selv prøvet at gætte os frem til nogle af de der stenbeholdere og ting, man brugte i Jerusalem på Jesu tid. Vi har set, at der var rigtig meget, usædvanligt meget af den slags stenting
i Jerusalem og i Israel generelt på Jesu tid, meget mere end i sammenlignende udgravninger i Mellemøstområdet. Og hvad kan vi bruge den viden til? Vi kan ikke bruge den til at bevise, der var en dag ved et bryllup i Kana, hvor Jesus gjorde vand til. Jeg kan ikke finde et arkeologisk fund. Det kan man ikke lade sig gøre. Jeg kan ikke udtænke, hvilket arkeologisk fund man skulle kunne gøre, der kunne bevise det. Men så vi kan ikke bruge arkeologien til at bevise, at Jesus gjorde vand til vin ved brylluppet i Kana. Men vi kan bruge arkeologien til noget andet, der er virkelig, virkelig spændende. Kast lys ind over de to ord af sten. Så vi bedre forstår, hvorfor de er med i Bibelen. Og så de bliver et indirekte vidnesbyrd og påmindelse til os om, at beretningen om brylluppet i Kana, hvor Jesus gjorde vand til vin, er historie. Det er virkelighed. Jesus kunne det, som intet andet menneske nogensinde har kunnet. For han har Guds herlighed. Han er Guds søn. Det kan vi bruge arkeologien til. Så det er kun i begrænset omfang, vi kan bruge arkeologi til at bevise Bibelen. Ikke fordi der er noget galt med Bibelen, men fordi arkeologi er noget andet. Kan bruges til noget andet. Men vi kan i ret høj grad bruge arkeologien til at gøre bibellæsningen spændende. Kaste lys ind over nogle ting. Og jeg har lyst til lige at nævne sådan i hvert fald tre ting, som arkeologien kan gøre, inden vi holder vores første pause her. For det første, så kan arkeologien give noget baggrundsviden, som kan hjælpe os, når vi læser Bibelen. Et eksempel. Jeg har lige været i Israel, sammen med et par stykker af jer her for bare en uge siden. Og der arbejdede vi lidt med begravelser. Dødsfald og begravelse i Nyt Testament. Der er rigtig mange. Fordi Bibelen er historie. Og døden fylder rigtig meget i menneskers liv, og det gjorde den også på Jesu tid. Og derfor har vi i Nyt Testament rigtig mange beretninger om nogen, der dør og bliver begravet. Og det kan være svært at forstå, fordi på nogle punkter er begravelsesceremonierne i Israel på Jesu tid meget anderledes, end vi kender dem i dag. Og gravene var i hvert fald meget, meget anderledes. Men arkeologien, man kan tage ud i Israel og se, hvordan så grave ud i Israel for 2000 år siden. Og det kan hjælpe os til at forstå beretningen om enkens søn i Nain, om Lazarus og om Jesus selv og begravelsen af ham. Fordi arkeologien ikke kan bevise, at Jesus opstod fra de døde, men den kan hjælpe os til at forstå hele beretningen, fordi så ved vi pludselig noget om, hvordan begravede man folk i Israel for 2000 år siden, og det passer fuldstændig med det, Bibelen siger. Og der er ting, der er svære at forstå i Bibelen, så pludselig, nå ja, selvfølgelig. Det kan også I ved, de her aha-oplevelser, der er helt fantastiske i Bibelen. Det kan arkeologi gøre. Den kan ikke bevise, at Jesus opstod fra de døde, eller at han oplevede Lazarus. Men hold fast, hvor kan den give meget baggrundsviden om død og begravelse i Israel for 2 år siden, som gør lige, at når man så læser i Bibelen bag, så er godt, ved, så øjenbrynene løfter sig lige. Ja! Og Bibellæsningen er blevet mere spændende. Det andet, som arkeologi nogle gange kan gøre, det er, at den kan give sådan en direkte forbindelse til ting, vi læser i Nyt Testament. For eksempel personer. Jeg har allerede nævnt Pilatus. Ikke også? Sjældne gange er der en direkte forbindelse til noget, vi læser i Nyt Testament. Noget andet er Kaifas. 1992, altså ikke så mange år siden, der fandt man en sten i en grav i Jerusalem, hvor der på en af kisterne inde i graven var ridset navnet af Kaifas. Og i hvert fald en del af arkeologerne mener, at det er simpelthen graven for den ypperste præst, vi læser om i Nyt Testament, som er pludselig tæt på. Men igen, det beviser jo ikke, at han dødsdømte Jesus. Det højeste, det beviser, det er, at han ligger stadigvæk i graven, hvis det er hans grav, han har fundet. Han har faktisk fundet sygræsterne af hans knogle. Jesus ligger ikke i graven. Det er så også en stor ting. Men det er ikke et arkeologisk bevis. Han har fast forkastet det spændende lys ind over Nye Testamentet. Og så det tredje, som vi møder måske oftest. Det er det, vi så et eksempel på allerførst her med brylluppet i Kana af sten.
At der er små ord og udtryk igennem både Gamle Testamente og Nye Testamente, som vi bare så let som danskere læser hen over og ikke lægger mærke til. Men hvor arkeologien lige kan sætte sådan projektørlyset ned på, så at næste gang vi møder det, så tænker man, åh ja, hold op, hvor er det fantastisk. Hvor er det fantastisk, at Johannes han brugte to ord i den hellige skrift på at sige, at de der karver er sten. For det minder lige mig om, at det her det er. Det kan arkeologien gøre, og det er det, der er med til at gøre bibellæsningen spændende. Resten af formiddagen, den skal vi bruge på at se nogle eksempler på det. Ikke så meget bevis, men rigtig meget belys. Belysning af steder i Nye Testament. Ja, vi vil tage tråden op igen. Og nu skal vi se på nogle eksempler fra både Gamle og Nye Testamente. På nogle steder, som arkeologi kan være med til at kaste lys ind over. Og det første sted, vi skal se på, det er fra Markus evangeliet kapitel 4. Igen en af de meget kendte beretninger fra Nye Testamente. Og vi skal lige, jeg tror lige, vi læser hele beretningen. Det er Markus kapitel 4, vers 35-41. Det er, ja, vi kender beretningen, ikke også? Stormen på søen, og der er holdt rigtig, rigtig mange prædikener over den her beretning. På mange måder helt fantastisk. Men der er faktisk også lige et par mærkelige ting, som vi måske ikke altid lige lægger mærke til. Du ved, det, når man kender tingene rigtig godt, så er det ikke altid, man lægger mærke til det. Og det tror jeg faktisk gælder i den her beretning. Jeg ved, der er lige nogle af jer, der har kørt noget undervisning om det før, men det må I lige leve med. I Markus kapitel 4, vers 35, der står der. Samme dag, da det blev aften, sagde Jesus til dem, lad os tage over til den anden bred. Og de forlod skaren og tog ham med i den båd, han sad i, og der var også andre både med. Og der kom en voldsom virvelstorm. Bølgerne slog ind over båden, så den var lige ved at fyldes. Men Jesus lå i agterstavnen og sov på en høne, så vækkede de ham og sagde til ham, Mester, er du lige glad med, at vi går under? Og han rejste sig, truede af stormen og sagde til søen, ti stille, hold inde, og stormen lagde sig, og det blev helt ikke stille. Så sagde han til dem, hvorfor er I bange? Har I endnu ikke tro? Og de blev grebet af stor frygt og sagde til hinanden, hvem er dog han, siden både storm og sø adlyder ham? Jesus taler til stormen, og der blev stille. Og på den måde viser han, hvem han er. Den konkluderer beretningen hos Markus med, at de sagde til hinanden, hvem er dog han? For hvis han kan på den måde befale over naturmagten, så er han jo ikke bare et menneske. Han er et menneske, men så er han samtidig Gud. Det er pointen i beretningen. Men jeg har to spørgsmål. Hvorfor sov Jesus i agterstavn? Og hvad var det for en høne, han havde med her? Har I ikke tænkt over det? Vi har hørt den her beretning rigtig, rigtig mange gange. Hvorfor i alverden? Og hvorfor bruger Markus plads på det? I den hellige skrift. Agterstavnen, og ikke mindst den der høne, det kommer vi tilbage til. Men arkeologien kan hjælpe os her. Hvis vi så lige begynder en lille smule generelt, så er der tre kilder til, hvordan sejladsen var på Genesaret sø for 2000 år siden. Hvordan bådene var, hvordan man fiskede. For det første, så er der selvfølgelig skriftlige kilder. Det Nye Testamente fortæller også en del om det. De gamle jødiske rabbiner og de ældste dele af dem fortæller også noget om den. Den jødiske historiske Josefus, der levede lige efter Jesu tid, fortæller os faktisk temmelig meget om sejlads og fiskeri på Genesaret sø. Så vi har en del skriftlige kilder. For det andet, så har vi billedet. Der blev lavet i det første århundrede, det er ikke et fotografi af gode grunde, men det her billede. Det er et mosaikbillede, som blev fundet ved Dal, lige nord for Tiberias. Det stammer, siger de arkeologer, der undersøgte det, fra omkring Jesu tid, første århundrede. Og der har vi et billede af en båd, godt nok lavet med de her små mosaiksten, ikke også? Men alligevel, det er ikke så tit, man har et billede af en båd fra Jesu tid, og det har vi faktisk
her. Så det er den anden kile, og så er der den tredje kile, nemlig resterne af bund, man har fundet, og som jeg ved, at en del af jer har set, det ligger i dag på et museum i kibbutzen Ginosar, lige nord for Tiberias ved Genesaret. I 1986 var der to medlemmer af den her kibbutz, der ligger lige ned til søen, som var ude at gå. I 85-86 var der virkelig alvorlig tørke i Israel, og det betød, at vandstanden i søen var faldet drastisk, og nogle steder var der 400 meter fra det normale vandkant, og så ud til vandet. Og det vil sige, der i første foråret, januar-februar, hvor der var begyndt at komme lidt regn, der var der sådan en mudret søbund, som var mere eller mindre blotlagt. Der var endda groet en del siver, som lå op ret langt ud i søen. Og der kørte de, der læste forskellige udgaver af deres beretning om, hvad det var, der egentlig skete. Men i hvert fald i en af udgaverne, der fortæller de, at de kørte med en traktor, og så kørte de fast der i det gamle søbund, og så gav den ene af brødrene fuld drøn på hjulene, og så hjulene bare fedtede rundt, ikke også? Og så sprøjtede mudder og nogle andre ting op. Og så, da de skulle se nærmere på, hvad var lige det, der kom flyvende der, ikke? Så opdagede de faktisk, at noget, der lignede sådan en omrids af en båd, og tilkaldte en, der er ekspert ved Genesaret sø i den slags. Og man udgravede det, og det var en båd. Jeg kan huske, jeg boede faktisk på Universitetet i Jerusalem på det tidspunkt. Jeg kan huske morgenen, da jeg stod op, og så kom ud i vores lille køkken der, så sad en af de andre der, og så sagde, har du set det? Og så smed han Jerusalem Post foran, og så stod der med store bogstaver, Jesus båd fundet ved Genesaret sø. Det var sådan en meget frimodig skrevet af journalisten, for på det tidspunkt var der absolut ingen i verden, der anede, hvor gammel den båd var. Men det er klart, sensationen var selvfølgelig størst, hvis der var tale om en båd fra Jesu tid. Og den blev udgravet og konserveret og ligger nu på udstilling. Og man kan komme ind og se den, som en del af jer har været. Resterne af, det er jo kun det nederste, der er bevaret. Og der er lavet en kæmpe forskning om, hvordan den er sat sammen. Der er brugt forskellige træsorter, og hvordan det er gjort, og hvor stor den har været, og dit og dat. 7-9 meter lang, relativt bred ned i bagenden. En 4-5 mands besætning, mener arkeologerne, der har skulle være der. Sådan en båd her, den har i alt kunne tage en 16-17 mand med. Og det her fund sammen med billedet, mosaikbilledet vi så før, og sammen med de skriftlige kilder, gør altså, at vi i dag faktisk ved en hel del om, hvordan var det lige med sejlads på Genesaret sø for 2000 år siden. Sejlads på Genesaret sø dengang havde jo to hovedformål. Det ene var transport, og det andet var fiskeri. Og vi ved også en del om, hvordan man fiskede. Alene fra Nytestamentet ved vi i hvert fald tre forskellige former for fiskeri, der var på Genesaret sø. Og jeg synes lige, vi skal lige, nu skal vi have det baggrundsviden her, så lad os lige prøve at se på de forskellige former for fiskeri, vi har. Og jeg tror, at prøv at gå med hen i Johannes evangeliet kapitel 21. Der møder vi Jesus og disciplene efter opstandelsen. Vi har en relativ lang beretning her, og vi vil ikke læse det hele. Men prøv lige at se forfra i Johannes evangeliet kapitel 21. Derefter åbenbarede Jesus sig igen for disciplene ved Tiberias sø, og det gik sådan til. Simon Peter, Thomas, også kaldet Didymus, Nathanael fra Kana i Galilea, Zebedæus-sønnerne og to andre hans disciple var sammen. Simon Peter sagde til dem, jeg tager ud og fiske. De sagde, vi tager med dig. De tog afsted, og de var bor i båden, men den nat fangede de ingen ting. Og så ved vi, at retningen fortsætter med, at Jesus står inde på bredden, og så prøver vi at se vers 6. Jesus sagde til dem, kast nettet ud på højre side af båden, så skal I få fangst. De kastede det ud, og nu kunne de ikke trække det ind igen. Så mange fisk var der. Og så fortsætter hele beretningen der, at de til sidst får det her net trukket i land, og der er et kæmpe antal fisk i. Hvad er det for en form for fiskeri, vi ser her? Fisk
fiskeri fra en båd ude på søen med et net. Man kaster nettet ud, og man hiver nettet op i båden. Det er en form for fiskeri, som vi møder på Genesaret sø for 2000 år siden. En anden form for fiskeri er sandsynligvis det, der er omtalt i Markus evangeliet kapitel 1, vers 16. Det er nemlig fiskeri med kastenet. En fisker, der enten bare gik ud i vandet, sådan inde på, på lav, altså tæt inde på kysten, hvor vandstanden bare er meget lav, ikke også? Man kunne også gøre det ude fra et skib. Og så har fiskeren sådan et net, som han tager op over skulderen. Det er sådan et rundt net. Der er lidt forskellige opfattelser af, hvor stort det har været. En af de største eksperter sådan på fiskeri for 2000 år siden på Genesaret, han anslår, at man kunne godt have sådan et rundt net, der var en 6-8 meter i diameter. Og så rundt i kanten var der bundet små lodder, sandsynligvis små sten. Hele vejen rundt i kanten, og så tog fiskeren det op på skulderen, og så sådan med et specielt kast, så kunne han sådan kaste ud, så det ligesom altså foldede sig helt ud. Det var også nogle af jer måske set nogle demonstrerende, eller nogle turistbåde på Genesaret sø, hvor de demonstrerede, eller i hvert fald prøve på at demonstrere det. Og så synker nettet ned, fordi det bliver trukket ned af de her sten, lodder, der sidder ude i kanten, ikke også? Og så er der bundet snor rundt i kanten, så når det ligesom er sunket ned, så kan man stramme op i snoren, så kan man hive det op, og så er der forhåbentlig fisk i. Jeg tror ikke, det er ret tit, der er fisk i, når de demonstrerer det i de der turistbåde. Men det er kastenet, og det er sandsynligvis det, vi hører om her i Markus evangeliet kapitel 1, vers 16, hvor der står, da Jesus gik langs Galileas sø, så han Simon og Andreas, Simons bror, i færd med at kaste net i søen, for de var fiskere. Sandsynligvis var det sådan et kastenet, altså den anden måde, man fiskede på. Den tredje måde, man fiskede på, var med vod. Og det var så en meget markant og så lidt større fiskemetode, som også krævede lidt flere medvirkende. Den foregik på den måde, at man havde et vod, som er et meget, meget stort net. Ham med den lokale ekspert dernede, han mener, at det faktisk kunne være helt op til 200-300 meter langt. Og så op til 8 meter højt. Det er altså et kæmpe, kæmpe net. Og det rullede man sammen, og så havde man det liggende på et dæk hen i bagenden af skibet. Og så sejlede man simpelthen ud inden fra kysten. Man havde reb i enden af nettet, som enten stod der en inden og holdt fast i det, eller så bandt man det lige fast, eller lagde nogle sten over, så det hang fast ind. Og så sejlede man ud på søen, og så, når man kom et stykke ud, så sejlede man parallelt med bredden, og herude, der lagde man så nettet ud. Nu er det simpelthen glidet ud over bagenden af skibet, fra det der dæk, det lå henne også, stille og roligt, mens man sejlede et stykke hen her. Og så sejlede man ind igen, og så kunne man stå inde på land, som tegningen viser, ikke også? Og så trække de to ender af nettet. Og det der net, hvor der så igen var løjet i den ene ende af det, så det ligesom hang ned som et tæppe i søen, ikke også? Op til, mener han, 8 meter højt. Så man kunne godt sejle et stykke ud fra kysten, hvis man havde rent nok i, ikke også? Og så trækker man det simpelthen ind, så det så at sige fejer gennem søen der, og forhåbentlig fanger en masse fisk, ikke? Og når man så har trukket det helt ind til land, ikke? Så kan man stå herinde på land, eller sådan lige i vandkanten, og så kan man samle fisken op, tønder, køre dem ind på markedet og sætte dem ind i Kapernaum. Eller de små fisk, som man ikke gad have med, ikke? Dem skal man bare ud i søen igen, og så håber man, at næste gang fanger den, så ikke bliver større. Og den form for fiskeri møder vi også i Nyt Testamentet, nemlig i Matteus evangeliet kapitel 13, vers 47. Der fortæller Jesus en lignelse, som meget, meget præcist beskriver den her form for fiskeri. Matteus 13, fra vers 47. Igen, himmeriget ligner et vod, der blev kastet i søen og samlede fisk af enhver art. Da det var fuldt, trak de det op på bredden og satte sig og samlede de gode fra i tønder og kastede de dårlige ud. Sådan skal det gå ved verdens ende. Ingen skal gå ud og skille de onde fra de retfærdige og kaste dem i ovnen med ild. Der skal der være grund og tænder skæren. Jesus tager sådan, altså voldfiskeri,
Alle kinesere har søgt, kendte jo det der. Enten har de været med til det, eller også har de været stået og set på, at man fanger. Alle kendte det, og så bruger Jesus det. Fuldstændig hverdagsbegivenhed. Som en illustration, der skal gøre det klart for folk, at der kommer en dommens dag, der vil betyde et skille mellem mennesker. Men han bruger det som sådan en med at illustrere det fra hverdagen. Ja. Nu har vi set noget på vores kilder til sejlads på søen, og på de forskellige former for fiskeri, der var på søen. Og så er det store spørgsmål. Spørgsmål 1. Hvorfor så Jesus i agterstrand? Det er i beretningen fra Markus kapitel 4. Og spørgsmål 2. Hvad er det for en hytte? Da de fandt den her såkaldte Jesusbåd der tilbage i midten af 80'erne, der førte det til sådan en kæmpe forskning. Det var ligesom anledning, og især en marinearkeolog arbejdede rigtig meget med det. Og han sagde, jamen, de her de skriftlige kilder, billedet, og så det skib, man har fundet, tyder på, at i hvert fald en del af skibene på kinesere syn på Jesu tid var bygget specielt til rødfiskeri. Og de var bygget sådan, at de var brede hen i bagenden, og der var et dæk over, som man simpelthen uden rækværker, hvis man må sige. Ikke? Så man bare kunne have det der kæmpe store våde liggende der, og så bare lade det glide ud over kanten. Og så siger han, hvis man nu var ude og sejle på søen, og man ville ligge og sove, uden at lægge vejen for nogen i båden, og måske også lidt i læge for at skubbe smøg, så er der et sted i sådan en båd, man ville kunne lægge sig. Inden under dækket i bagenden i agterstrand. Der lå man ikke i vejen for nogen, der ingen, der skulle gå der, men hvis de skulle gå, så gik det alligevel op ovenpå dækket, og man lå i læg. Og derfor så siger han, den beretning, vi har lige her i Markus evangeliet, jamen den passer fuldstændig med det billede, vi har af, hvordan skibe og sejlads foregik på billedet af søen for 2000 år. Det er som taget lige ud af virkeligheden. Og så gælder der lidt det samme her, som galt, da vi så på det fra Johannes kapitel 2. Hvor vi lader hjertet skrive og Markus det. Er det fuldstændig lige meget lige til den ene eller den anden ende, eller højre eller venstre side? Jo, i en vis forstand er det fuldstændig lige meget. Men evangelierne er beretninger om virkeligheden. Og derfor afspejler de også virkeligheden. Og det er det, arkeologi kan være med til at kaste lys ind over, og lige minde os om. Det er virkeligheden. Jamen, sådan så både det ud dengang. Og for dem har det givet enormt god mening. Ja, selvfølgelig lå Jesus i agterstrand, hvor jeg verden skulle han ellers have ligget i den båd. Så er der hylden. Den er altså lidt vanskeligere. Og den bliver endnu mere vanskeligere, end den danske oversættelse er forkert. For i den danske oversættelse, der står der, Jesus lå i agterstrand og sov på den hylde. Det står der faktisk ikke på græsk. Den gamle danske oversættelse, det var mere rigtigt, selvom den så måske er dårlig dansk. For der stod der, at Jesus lå og sov på hønet. Den har jeg altid synes er lidt morsom, for i hvert fald på Sjælland, der siger vi altså en høne hønne, og ikke hønnet. Men lige bortset fra den detalje der, hvad køn det er, så har den gamle danske oversættelse fra 48 Nye Testament ret. For på græs står det i bestemt form. Der står ikke én høne, der står faktisk høne. Og det er meget mærkeligt. Fordi det kræver ligesom, at den er omtalt på forhånd. Eller at det er noget, der bare hører til, som man bare ved er der. Altså, man kan godt tale om masten på et skib, uden at forklare på forhånd. Fordi det går man bare ud fra, at selvfølgelig er der en mast, der hører ligesom til selve skibet. Ikke? Så der kan man godt bruge bestemt form. Og derfor så siger han, marinearkeologen, der har udgravet det her, jeg har et gæt. Det, der står bestemt for, det kunne tyde på, at det er noget, der bare har hørt til i båden. Som bare må have været der. Og så siger han, og hvad er det, man kan forestille sig, der har hørt til i sådan en båd, der har været brugt til rødfiskeri, som har det der brede, relativt brede agterstavn med dækket, som man kunne ligge indenunder. Og så siger han, jo, det ved man fra andre steder, hvor man på den måde fisker med vold, sådan en lidt primitiv udgave. For hvad er det, der sker? Hvis man nu forestiller sig, at man sejler ud herindefra,
jamen så har man det her kæmpe store og tunge net liggende henne. Helt yderst bagerst i skibet. For det siger, at skibet kan jo komme til at ligge sådan her, lidt overtrædet, ikke? Med nettet her. Hvad siger han? Hvad sker der så? Fra man sejler her, og så til man er færdig med rundturen, og hele nettet er kastet ud, det også. Skibet går den anden vej. For det siger man, i sådan et skib, hvor man brugte den form for netfiskeri tilbage i den antikke verden, der havde man nogle sække med, eller store sten, eller ofte sække med sand, som man brugte sådan som ballastik, så man kunne flytte lidt frem og tilbage i skibet, så man så nogenlunde kunne holde skibet nogenlunde vandret i vandet. Og hans gæt, det er, det hørte jo til skibet. Må det ikke, det er sådan en Jesus har taget. Sådan en sæk med sand i, som har ligget der i skibet, og så har han brugt det som hovedpude. Vi kan ikke vide, om det er rigtigt. Vi spørger Jesus en gang til sin tid, når han er kommet igen. Det er også, men det er godt gæt. Og jeg tror, det er i hvert fald det mest kvalificerede gæt, jeg nogensinde har set på, hvad den der høne kan være. Så jeg tror altså ikke, vi så skal forestille os, hvor mors flotte broterede sofa-pude, som lige var med ude på sejlturen. Det giver nok ikke så meget mening, og slet ikke, når det står i bestemt form. Godt. Her har vi igen et eksempel. Ikke? En beretning. Vi forstår den godt. Vi forstår også godt budskabet. Men hvad kan arkeologi gøre her? Den kan ikke bevise, at Jesus engang rejste sig op i skibet og sagde, bliv stille, og så lagde stormen sig. Det kan jo ikke bevise arkeologisk. Det tror vi, fordi vi tror på ham som Guds søn. Men arkeologien kan gå ind og kaste lys ind over de der to detaljer. Agterstammen, måske også hønen. Og på den måde være med til at understrege for os, denne her beretning er virkelig. Det er taget ud af, hvordan forholdet var på Genesaret sø for 2000 år siden. Og det er faktisk slet ikke så rigtigt. Det kan arkeologien gøre. Lad os se et andet eksempel. Og det er en anden type. Prøv at gå med her til Efeserbrevet kapitel 2. Paulus' brev til den kristne menighed i Efesos, hvor han skriver rigtig meget om forholdet mellem jøder og hedninger, altså ikke jøder. Og det gør han faktisk hele brevet igennem. For han har et meget, meget stærkt afsnit i kapitel 2 fra vers 11. Og lad os lige prøve at læse. Der står sådan her. Husk derfor, at I, der var født som hedninger og blev kaldt uomskårende af dem, der kalder sig omskårende, dem, der har en lægelig omskærelse gjort med hænder. Husk, at I, altså jer, der ikke var jøder af fødsel, men nu er kommet til tro på Jesus, at I dengang var adskilt fra Kristus, udelukket fra borgerret i Israel og fremmede for forjættelsens pagter, uden håb og uden Gud i verden. Men nu, da I er i Kristus Jesus, at I som engang var langt borte ved Kristi blod kommet nær. For han er vor fred. Han gjorde de to parter til ét, og med sin lægelige død nedrev han den mur af fjendskab, som skilte os. Paulus han skriver her til en kristen menighed i storbyen Efesus i Lille Asien, der i Tyrkiet i dag, hvor der er nogen, der har jødisk baggrund. De jøder, der kom til tro på Jesus og Messias. Og nogen har en hedens baggrund. Men de kom til tro på Jesus og Messias. Og så skriver han om forholdet mellem dem. Og så skriver han til ikke-jøder, så nogen som os, der kom til tro på Jesus. I var engang udelukket fra alt i Israel. I kendte ikke Messias. I kendte ikke Bibelen. I havde ikke borgerret i Israel. I stod langt borte fra Gud. I havde afguderne i Efesus. Dem var der mange af. Men I kendte ikke den levende Gud. Men nu er I kommet tæt på. Nu danner I menighed sammen med jøder, der tror på Jesus. Gennem Jesus har I nu fået del i alt det, som I ikke havde før. Det er Paulus' pointe. Og så for virkelig at understrege, så siger han der i vers 14. Han er vores fred. Han gjorde de to parter til ét, og med sin lægelige død nedrev han den mur af fjendskab, som skilte os.
Antipop. Indtil nu har der været en mur mellem hedninger, ikke jøder, og os jøder. Men i Jesus er den mur fjernet. Det er jo meget forståeligt. Men jeg tror faktisk, at det for en del af dem, der læste den dengang, havde en ekstra ligesom betydning, eller noget, der gjorde Paulus' mening endnu stærkere. For i Jerusalem var der en helt konkret mur, der skilte jøder og ikke jøder. Den var i templet i Jerusalem. Det store tempel, som vi skal se lidt mere på lige om et øjeblik, som var bygget efter, at jøderne mange hundrede år tidligere var kommet tilbage fra Babylon, og som Herodes i årene frem til Jesu fødsel havde ombygget og forstørret og gjort enormt flot. Nu er billedet og lysforholdene altså ikke så godt her. Så I kan sikkert ikke se. Men jeg kan se heroppe, der er simpelthen en mur der. Et gære der. Og det er faktisk også over på den anden side her. Og det betød, at på tempelbjerget i Jerusalem, der var det tilladt for alle mennesker at gå ind ad trapperne og komme op og gå ud i den store, på den store plads på tempelbjerget. Men der var en lille trappe og nogle trin og en lille mur. Og der stod der nogle sten, som sagde, hedninger har ikke adgang inden for det. Kun jøder. Og så måtte jøder gå op af der og gå ind, og så var der grader, kvinder måtte gå i stykke, almindelige israelitiske mænd måtte gå i stykke, præsterne måtte gå et stykke mere herinde, og kun ypperste præsten måtte én gang om året gå ind i det allerhelligste. Det var sådan en gradinddel, som vi jo kender det. Men der var en helt konkret mur, der skilte hedninger fra at gå ind for Guds ansigt i templet. Templet, det allerhelligste, var Guds bolig på jorden, og hedninger var udelukket. Hvis man ville have adgang der, måtte man blive jøde. Alle, der havde været i Jerusalem, vidste det. På et tidspunkt senere i Paulus' liv, da han kom tilbage fra en af missionsrejserne, den sidste, der rejste han sammen med nogle hedninger kristne. Hedninger, der kom til tro på Jesus, og der var nogen, der så ham ude i Jerusalem gå rundt sammen med de her hedninger. Og så de senere Paulus op på templet, og så lavede de ballade, fordi de påstod, at Paulus havde taget hedninger med op gennem det her gære. Og så blev der en kæmpe opstand, og Paulus var lige ved at blive slået ihjel af den grund. Og det er Apostlenes Gerninger 21. Man kan sige, her har vi igen sådan et af de her steder, hvor vi kan godt forstå, at Paulus han skriver, der er en mur mellem hedninger og jøder, der er revet ned i troen på Jesus. Men arkeologien går lige ind og gør det om muligt endnu mere konkret. For der var en mur i templet i Jerusalem. Og der var simpelthen dødsstraf for hedninger, der gik indenfor. Og nu skriver Paulus til de her hedninger. I ikke jøder, der er kommet til tro på Jesus. Ja, det kan godt være, at I ikke må gå så langt ind i templet i Jerusalem. Men I må noget meget bedre. I har fri adgang ind til Gud. Det er det, Paulus skriver til. I den kristne menighed, der er I fri adgang til det. Der er ikke nogen mur. Den der mur, der skiller, den er det, for Jesus har fjernet. Jeg synes i hvert fald, at det sådan er et af de steder, hvor arkeologien er med til sådan lige at virkelig sætte tingene på spidsen. Jeg tror, for enhver hedning, der dengang havde været på besøg i Jerusalem, og var gået rundt i søjlegangene, og var gået hen her, og så havde stået her, foran muren, set stenene, dødsstraf for en ikke-jøde, der går ind. Og så vidste derinde, der går de frem for Guds ansigt. Jeg står herinde. Og så måske den jødiske ven, der stod ved siden af, han sagde, jeg kommer om lidt, jeg skal lige ind foran Guds ansigt. Og så måtte man blive stående. Og så kommer Paulus og siger, det er det, Jesus har købt til jer. Fri adgang til Gud.
i vores træfram med hans hans. Wow. Arkeologien kaster lys. Og på den måde, ind over noget, vi egentlig godt kan forstå uden. Ja, inden vi holder en pause mere, så lad os lige tage et eksempel mere. Og det er også fra Nyt Testamente. Efter pausen skal vi gå tilbage og se et eksempel fra Gamle Testamente. Men et eksempel mere fra Nyt Testamente. Matthæus kapitel 2. Vi skal tilbage til juleberetningerne. Og der i Matthæus kapitel 2, det er også en af de tekster, vi kender ret godt. Men vi skal lige prøve at lægge mærke til, hvad det er, Matthæus gør her. Matthæus kapitel 2, lad os lige prøve at læse. Jeg tror, vi læser lige nogle af versene fra vers 1. Da Jesus var født i Bethlehem i Judæa, lige en parentes. Nu hørte jeg lige pausen her. En lige fortæller om sådan en debat på Facebook, der lige har kørt her, hvor Jesus han bliver kaldt. Hvor der står, Jesus er palæstinenser. Og så bliver det så brugt til noget om, hvordan vi så som danskere skal opføre sig på palæstinenser. Det skal vi selvfølgelig være gode ved, fordi Jesus var palæstinenser. Og så læser vi lige her. Ikke? Hvor var det nu lige forresten, at Jesus blev født henne? I Bethlehem i Palæstina? Nej, forresten. I Bethlehem i Judæa. For der fandtes ikke noget Palæstina på Jesu tid. Beklager. Det gjorde der ikke. Der er enkelte gange, hvor det blev brugt som et landskabsnavn i årene inden Jesus. Men på Jesu tid hed landet ikke Palæstina, uanset hvor mange bibelske kort og teologer, der siger det. Det er simpelthen anachronisme, det er ikke rigtigt. Landet hed Judæa. Det var det officielle navn, og det er det navn, Bibelen bruger. Judæa. Det kunne bruges om området lige omkring Jerusalem, eller det kunne bruges om hele den romerske provins. Judæa. Da romerne erobrede det i år 70 og fejrede det ved at præge en mønt, så stod der ikke Palæstina i Europa. Så stod der Judæa i kaptag. Vi har erobret Judæa. Nogle gange oversat sådan lidt frit med Jødeland. Jesus var ikke palæstinenser. Jesus var jøde. Det land, Jesus blev født i, var ikke Palæstina. Det var Judæa. Hvis vi skal bruge den officielle romerske betegnelse, eller det, som vi bruger. Oh, det var altså en parentes, jeg lige blev inspireret til. Da Jesus var født i Bethlehem i Judæa, i kong Herodes dage, se, der kom der nogle vise mænd fra Østerland til Jerusalem og spurgte, hvor er jødernes nyfødte konge? For vi har set hans stjerne gå op og er kommet for at tilbe ham. Da kong Herodes hørte det, blev han forfærdet og hele Jerusalem med ham. Okay, jeg kan måske godt forstå, at kong Herodes blev forfærdet, ikke? At det var altid ubehageligt at sidde der som konge, ikke? Og så kommer der pludselig nogen og siger, hvor er den nye konge, ikke? Ej, jeg er ikke død endnu, kære venner. Hvorfor blev hele Jerusalem forfærdet? Altså, der er vi jo nødt til at vide en lille smule om Herodes. Og det igen, det kan de historiske kilder og de arkeologiske fund vise os. Det, og prøv lige at lægge mærke til, hvordan Matthæus han gør her, ikke også? I vers 1, da Jesus var født i Bethlehem i Judæa i kong Herodes' dage. Her har vi den ene konge, kong Herodes. Der kom der nogle vismænd fra Østerland til Jerusalem og spurgte, hvor er jødernes nyfødte? Jeg kan se, at Matthæus han sætter lige to konger op for hinanden. Og det er ikke bare tilfældigt. Og det bliver faktisk understreget, at det ikke er tilfældigt, at det der udtryk med jødernes konge, hvor har vi igen det igen i Matthæus' ånden? Jeg synes, det er så meget hyggeligt med at citere det. Ved korsfæstelsen. Det vil sige, hele Matthæus' evangeliet er pakket ind af udtrykket jødernes konge om Jesus. Her i starten, der er det de der vise mænd, der kommer med betegnelsen på Jesus. Og henne ved slutningen, ved korsfæstelsen, der er det Pilatus. De vise mænd, Pilatus, indrammer hele Matthæus evangeliet. Alt hvad Matthæus skriver om Jesus, det indrammer udtrykkende jødernes konge. Jødernes konge.
Og så fortæller Matteus om alt, hvad Jesus gjorde mellem de to udtryk, der danner rammen om evangeliet. Hvem er Jesus? Han er jødernes konge. Hvem var ham, der gjorde alt det, vi læste om? Hvem var ham, der døde på korset? Hvem var ham, der opstod? Jødernes konge. Det er rammen for Matteus omkring det hele. Matteus er jo nok ham, det evangelium af de fire evangelier, der er tydeligt skrevet til jøder, for virkelig at overbevise dem. Her er Messias. Prøv at se, hvordan Matteus han gør det. Så ud over at sætte rammen om hele evangeliet, jødernes konge, så første gang, han nævner udtrykket jødernes konge, og citerer de vise mænd for det, der stiller han to konger op. Han nævner jødernes konge, men han har allerede lige nævnt, at hvis man bare lige ser på Judæa, på Israels land, på Jesu tid, da han blev født, så var der en anden konge. Herodes den Store, som regerede Israel frem til år 4, før vores tidsregning begynder. Det er jo her, der er en fejl i tidsregningen. Og Jesus er født mindst 4 år før vores tidsregning. For dem, der sad og regnede ud i sin tid, var godt nok virkelig, virkelig dygtige og ramte det utroligt tæt. Men ikke helt. Og i dag, der ved vi, at Jesus var født mindst 4 år. Herodes den Store, 37-4 før Kristus, han blev udnævnt i Rom. Romerne havde lige tabt Israels land, det var blevet erobret af parterne, perserne, og Herodes var flygtet, nogle af hans familie var slået ihjel, og han var flygtet til Rom, og så vælger romerne at lave en fest for ham i Rom, og så udnævner ham til kongen. De havde ikke land. Nå, men altså, Herodes, hvad er der ved at være konge? Du må da hellere se Europa, det land der, du nu blev konge over, ikke? Og så havde de ham til at gøre arbejdet for sig, ikke? Så Herodes erobrede landet på vegne af Romerriget, og det lykkedes jo, han fik selvfølgelig også hjælpen til det, og han blev en uhyre indflydelsesrig og velkendt konge. Israel og Herodes' rige var en del af det store Romerrige, men Herodes havde virkelig politisk sans. Han følte med i alle intrigerne og magtkampene i Rom, og han havde en ufattelig god evne til altid lige at skifte hest i rette øjeblik. Så går det godt som politiker, hvis man lige har det der gen. Og det havde Herodes enormt omfang. Han førte et meget, meget storslået hof. Nogle gange så har man så nærmest indtryk af, at Israel på Jesu tid var sådan yderste revle, eller et eller andet i den retning. Men der var faktisk nogle af verdens kendte eksperter, der kom og bosatte sig, eller i hvert fald opholdt sig i Jerusalem i perioder, fordi Herodes var så kendt og kunne betale dem så godt. Så det var det var et virkelig center her, et storstået tof. Han led også af forfølgelsesvanvid, og dræbte jo et hav af mennesker. Også i hans egen familie, hans egen kone, hans egen svigermor, nogle af hans egne børn. Ikke også? Få dage før han selv døde, fik han druknet en af sine sønner, som han var bange for at skulle gøre oprør mod sig. Bende hamrende vanvittig gav forfølgelsesvanvid. Det er faktisk lidt af baggrund, fordi vi lige læste, ikke også? Pludselig så går der nogen rundt i Jerusalem, nogen fremmede, og siger, spørg på gaden, ikke også? Hvor finder vi jødernes nyfødte konge? Og alle folk i Jerusalem står der, ikke også? Herodes blev forfærdet, og hele Jerusalem til ham. Er det jo rigtig slukt at gå rundt i Jerusalem på Herodes' store tid, og så spørge efter en nyfødt konge, der er mor i luften? Alle vidste det, ikke også? Så det er ikke så mærkeligt, at hele Jerusalem blev forfærdet. Tak skal du have, det her det ender virkelig, virkelig galt. Og det gjorde det jo desværre også. Og hvad var det, der skete? Ja, en lille smule senere. Vi kommer tilbage til det. Lad os lige prøve at se lidt mere på Herodes her. Fordi alt det her, det er det, som de historiske kilder er rigtig gode til at fortælle. Men der er én ting mere, vi er nødt til at have med. Han var en fantastisk kilde. Nu kommer vi ind på et område, som de arkeologiske kilder er rigtig gode. Som arkeologien er super god til at fortælle. For den er netop god til at fortælle om bygninger og bygningsværker. Og derfor kan arkeologien være med til at udbygge det billede, vi har af Herodes den Store. Fordi vi har fundet så mange af de der fantastiske bygningsværker. Og en del af jer har set nogle af dem i virkeligheden også. Altså hvad mener jeg om Masada? Den der bjergtop nede ved det døde hav, ikke også,
som blev befæstet med en mur hele vejen rundt om. Helt enorme cisterner, hvor der kunne opsamles altså ekstreme mængder af vand, som man kunne klare sig. Og så var der jo et palads oppe på toppen, og der var en hel masse bygninger og lagerrum og alt muligt oppe på toppen, ikke også? Og så spidsen af klippen. Jeg skal illustrere det sådan her, ikke også? Altså Jerusalem havde jo simpelthen det her gen, der gør, at man skal altid bygge mest muligt vanvittigt. Man skal altid overvinde naturen, når man bygger, ikke også? Så altså, de fleste de ville jo bygge et palads oppe på toppen. Det gjorde han også. Eller den i vestenden, ikke? Og så var der den her klippeskrant, der gik ud her i vores. Og selvfølgelig, så siger Herodes, der skal bygges et palads ud over kanten. Og så gjorde han det. De her billeder, det er fra det. Det er fra det palads, han byggede ud over kanten på nordspidsen af Masada. Fuldstændig vanvittigt. Selv nu her, hvor de har restaureret det, også, så er der jo fundet nok til, at her er det sted, hvor man kan se noget af vægmalingen. Ikke også? De har genrejst nogle af de søjler og de stumper, man har fundet der. Ikke også? Det er jo helt vildt imponerende. De får Jesu tid. Det giver et billede af, hvor fantastisk han var. Herodion, det er et andet sted. Og grund til, at det her er spændende. Herodion er den der bjergtop, vi har det over i baggrunden, ikke også? Og her var hans byggerier delt i tre dele. Nede ved foden, et kæmpe palads med et kæmpe svimmelbo. Det var altid rart at have det her ude, så der, hvor det er det varmt. Så det havde Herodes selvfølgelig, ikke også? Og søjler rundt om. Og så havde han et stort byggeri oppe på kanten. Man kan lige se antydningen af det. Herovre, nogen mener, at det er der hans grav. Senere var Herodes den store. Og så oppe på toppen. Selve toppen er nærmest kunstig. Fordi hvis man går op på toppen, det her billede er godt nok ikke godt. Men så kan man ligesom se, at nede i toppen, der muren rundt om, ikke også, så nede i toppen, der er så et stort borg også, bygget med alle mulige fantastiske ting, ikke også. Og det, der lige er spændende i den her sammenhæng, det er, at Herodion ligger jo ganske, ganske få kilometer fra Bethlehem. Herodes havde med stor sandsynlighed en garnison af soldater. Barnemordet i Bethlehem kan meget vel være blevet udført af soldaterne, der blev kommanderet ned fra Herodion. For at gå rundt i landsbyerne rundt om der, inklusive Bethlehem, og myrde drengebørn under 2 år. Herodes den store. Og så har vi ikke engang snakket om det mest fantastiske, den hele tempelkomplekse i Jerusalem, hvor han udvidede bjerget, byggede de her kæmpe søjlehaller, den her søjlehal, som ligger henne for enden, derovre, ikke også? Det er ikke engang selve tempelbygningen. Kæmpe søjlehal. Historisk brød Josefus siger, at der var nogle søjler, der var så store, at der skulle 3 voksne mænd til at spænde om den for naden. Det er altså pænt store, ikke? De var ekstremt høje. Og der var lige 164 af dem i den her by. 164. I morgen ved gudstjen, der skal vi se sådan en lille, lille kort filmklip, som nogen har lavet for, hvor man så ligesom, han har sagt, flyver lige gennem handen der, for lige at få et lille indtryk af, hvordan det var. Det er fuldstændig vildt storslået. Der er en god grund til, at rabbinerne sagde, dem der ikke har set Herodes' tempel i Jerusalem, de har aldrig set en smuk bygning. Så hvis I troede, I både smukt i jeres villaer, ikke også? Beklager. Den eneste smukke bygning i verden, som man virkelig kan bruge ordet smuk om, det var templet i Jerusalem. Påstår rabbinerne også. Se, det er det her, der er baggrunden for det, Matteus gør. Det her, det var det, de dengang forbandt med Herodes. Udnævnt af Rom. Storslået hof. Total forfølgelsesvandet. Myrdet omkring sig, hvis man kom på tværs af ham, eller han blev bange for, at man gjorde det. Bygherren bag ved de her fantastiske ting. Ham, der byggede ud over kanten af Masada. Ham, der byggede Tempelbjerget. Og så starter Matteus evangeliet ved at sætte Herodes den store op. Og et nyfødt jødernes konge. Og så er hele budskabet i Matteus evangeliet. Hvem er størst? Herodes. Hvis det ikke var for Jesus, så er der simpelthen ikke så mange andre arkeologer, der havde tænkt på ham i dag. Men barnet, der blev født i Bethlehem i Judæa, han er den virkelige konge. Og vi skal se det, når han kommer igen.
kan sige. Vi kan jo godt forstå beretningen i Matteus evangeliet, ikke? Men arkeologien er lige med til at understrege, fordi den viser os noget, hvor enormt stor Herodes er. Og så kan vi forstå, hvor stærkt det må have virket på de jøder, der for 2000 år eller 1900 år siden læste Matteus evangeliet, når han lægger ud med at sammenligne Herodes den store og et lille barn i Betlehem. Og så forsvinder Herodes den store, og Matteus skriver kun om barnet i Betlehem. Og når vi når hen i slutningen af evangeliet, så lader han lige Pilatus lægge sit vidnesbyrd til. Det er ham, og ikke Herodes, eller hans sønner, der er jødernes konge. Arkeologi kan være med til lige at understrege det her. Så vi virkelig får lidt af fornemmelsen, som jøderne fik dengang, når de læste det her. De blev chokeret. Vi kan godt bare lige læse ind over det. Bom, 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 bom. Men det er fordi, vi så opgiver, hvem Herodes' store er. Så kan et besøg på Masada, hvor man lige ser paladserne, og, eller på Tempelbjerget i Jerusalem, og ser de der kæmpe, kæmpe byggesten, han brugte også. Det er ham, Bibelen kommer og forkynder, at han er ingenting i sammenligning med Jesus. Han er. Og så skal vi tilbage til Gamle Testamentet og se et eksempel, som er et af de eksempler, jeg selv sagde, hvor jeg virkelig har følt, at der rykkede jeg, fordi, på grund af noget arkeologi. Faktisk et vers, som jeg synes var fuldstændig uforståeligt første gang, jeg læste. Og det har jeg lyst til, at vi skal slutte med her, også fordi vi skal også lige have noget Gamle Testamentet med. Og det står i Esekiels bog, kapitel 13. Og vi er nødt til lige at have baggrunden med, så vi skal lige læse de første tre vers af Esekiels bog, kapitel 13, side 744, hvis det er standard, biblerne I sidder med. Der står sådan her: Herrens ord kom til mig: menneske, du skal profetere imod Israels profeter, som selv profeterer, og sige til dem, der profeterer ud af eget hjerte: hør Herrens ord. Dette siger Gud Herren: vend de tåbelige profeter, som følger egen indskydelse, uden at have haft syner. Okay, vi kommer lige ind i en sammenhæng her. Vi er nødt til lige at have baggrunden med. Baggrunden er, at vi er tilbage i det gamle Israel, cirka 600 år før Jesus. Ezekiel levede på det tidspunkt. Det var et tidspunkt i Israels historie, hvor folket var dybt splittet. Flertallet af Israels folk havde ikke forkastet Israels Gud. De sagde, selvfølgelig tror vi der på Israels Gud. Selvfølgelig kommer vi der op i templet. Men det de havde gjort var, at de kombinerede troen på Israels Gud med andre guder. Med anden form for religiøsitet. Selvom Gud havde sagt, at det måtte de ikke. Og så lavede de sig en hjemmelavet religion, som dels bestod af, selvfølgelig er vi da israelitter og tror på Israels Gud. Selvfølgelig offrer vi da til ham. Vi tager det ikke så tungt som Moses. Det er bare Moses, det er mange år siden. Vi laver vores egen udgave af det, og vi tager ellers ind, hvad vi sådan har lidt lyst til af moderne religiøsitet fra Egypten. Der var der nogen, der hældte til. Andre sagde, nej, vi vil hellere have noget fra Babylon. Og så lavede de deres egen, jeg havde nær sagt, folkereligion. Samtidig med, at de troede, at selvfølgelig dyrkede vi da Israels Gud. Og det gik virkelig, virkelig galt. Og det gik ikke mindst galt i år 597 før Kristus, hvor Gud tillod, at Babylons konge Nebukadnesar kom og erobrede Jerusalem. Og bortførte kongen, afsatte ham, indsatte en ny konge, og så bortførte han yderligere 10.000 af borgerne i Jerusalem, og tvangsbortførte dem tilbage. Og en af dem var Ezekiel. Og over i Babylon vælger Gud så at gøre Ezekiel til profet, som skal advare Israel om, at den der blandingsreligion, de har lavet sig selv, hvor de påstår, at de er gode jøder, men i virkeligheden lever langt, langt borte fra Gud, at den ender i dom og undergang. Det er måske den periode, de her år,
Det er måske den periode i hele Israels historie, der ligner Danmark mest i dag. Hvor en rigtig stor del af Danmarks befolkning siger selvfølgelig, at de kristne. Og går i kirke juleaften. En hel del døber også børnene. Men i hverdagen, der lever de hvide vidt fra Gud. Bestemmer selv, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert i mit liv. Det skal Gud ikke blande sig i. Hvis jeg har lyst til at leve sådan, så lever jeg sådan. Men selvfølgelig er jeg kristen. Det er fuldstændig, hvad der foregik i Israel dengang. Og dengang i Israel, der sendte Gud Ezekiel til at profetere og sige, det går ikke. Hvis I laver jeres egen religion, så dør I. Så går I fortabt. For der er kun frelse hos mig. Og så skulle Ezekiel prædike det virkelig stærkt for jer. Advarer Israelitterne. En hjemmelavet religion går ikke. Jeg ved, hvad problemet var. Problemet var, at de prædikede Ezekiel. Og Jeremias, der levede på samme tidspunkt. Jeremias prædikede hjemme i Jerusalem, hvis ikke det prædikede over i Babylon. Begge de to steder, hvor Israels folk var blevet delt, sendte Gud en profet. Samme budskab, men hver sit sted, og med hver sine to personligheder. Men Ezekiel, over i Babylon, og Jeremias i Jerusalem, var i mindre tal. For både over i Babylon og hjemme i Jerusalem, var der et hav af præster og profeter og prædikanter, der prædikede til israelitterne. Ezekiel og Jeremias, mand. De er højere end til. Det er højere fløjen. De er fundamentalister. Det er måske ikke særlig. Det går ikke, som de prædiker. For Gud er kærlighed. Gud elsker dig Israel. Det ved vi da ikke også. Gud tager det da ikke så nøje. Fred, fred. I er jo omskåren som børn, ikke? Det går ikke så slet. Det skal nok gå. Og så sammenfatter var deres budskab. Fred, fred, ingen far. Bare fortsæt. I kan jo selv se i 597. Ja, den gamle konge blev bortført, ikke også? Men det gik jo ikke så galt. Der blev jo kommet en ny konge, og livet blomstrede op i Jerusalem efter 597. Mand. Hold fast, hvor vi rige. Der er velstand. Det går enormt godt. Nej, Gud han synes, det er helt fint, at vi også har lidt andre guder, og vi ikke tager det så nøje. Moses lægger ham. Bibelen, det er gammeldags, ikke også? Vi har vores gode folkejødedom. Og det var det store flertal af profeterne og præsterne, der prædikede. Og så var der Jeremias og Ezekiel, der prædikede noget. Det var situationen i Israel. Og hvad endte det med? Efter 11-12 år, der endte i 586 med, at Gud igen sendte Nebukadnesar til Jerusalem og jævnede byen med jorden. Og Israels rige gik under. Og det var afslutningen på kongetiden. Den største katastrofe i Israels historie. Der er en, der er lige så stor. Det var i år 70 efter Jesus, da Jerusalem for anden gang blev ødelagt. Det er de to største katastrofer i Israels historie. Blandingsreligionen endte i totalt undergang. Det er baggrunden. Nu har vi baggrunden. Så prøv lige at se, fordi vi lige læste i kapitel 13. Herrens ord kom til mig. Menneske, det er det, han altid kalder Ezekiel. Du skal profetere imod Israels profeter. Nu siger Gud til Ezekiel, der står her, ånden i talt ved siden af Jeremias. Og så skal han prædike til alle præsterne og prædikanterne og profeterne i Israel. Og hvad er Guds dom over dem? Hvorfor skal han prædike mod dem? Jo, det skal han, siger han, her i vers 1. Du skal profetere imod Israels profeter, som selv profeterer. Hvad vil det sige? Det bliver tydeligt, når jeg læser det. Sige til dem, der profeterer ud af eget hjerte. Ezekiel og Jeremias profeterede det, Gud havde sagt. De
de rigtig mange profeter og præster og prædikanter i Israel, de profeterede uden eget hjerte. Ikke det Gud havde sagt. Ikke det Gud havde sagt i de hellige skrifter. Men det de selv synes. Fred, fred, Gud er da god. Det går godt. I skal nok blive frelst. Der kommer ingen dommedag. Det er kun de der på højre fløjen, der synes det. Og nu kommer Gud og siger, det de profeterer, når de siger sådan, det er noget, de har opfundet i deres eget hjerte. Det er ikke mit ord. De profeterer ud af deres egen tanke, og det er løgn. De profeterer ud, de prædiker ud af eget hjerte. Eller prøv at se vers 3. Det siger Gud Herren, vil de tåbelige profeter, som følger egen indskydelse, uden at have haft synet. Det vil sige, så prædiker det, de selv er kommet i tanke om, det de selv har udtænkt sig til, det de selv synes lød smukt, da de sad og skrev deres prædiker. Men de prædiker ikke synet, altså ord for Gud. De prædiker deres egen. Det er Bibelen forskellen på sande profeter, som Ezekiel og Jeremias. De prædikede ikke deres egne tanker. Det måtte de ikke. De må kun sige det, Gud sagde. Gentag det, der stod i Bibelen. Guds ord og køn. Falske profeter, det er dem, der prædiker ud af egne tanker, eget hoved, eget hjerte. Det er baggrunden. Og så prøv lige at se. Vi læser lige videre, hvad siger. Israel, dine profeter er som ræve i ruinerne. I har hverken stillet jer op i murbrudene eller rejst skære om Israels hus, så det kunne holde stand i krigen på Herrens dag. Hvad det har. Hvad betyder det? Hvad mener han? I har hverken stillet jer op i murbrudene eller rejst skære om Israels hus. Hvad er det, profeterne ikke har gjort? Altså her bebrejder Gud gennem Ezekiel alle de falske profeter og præster og prædikanter og siger, der er noget, I ikke har gjort. Der er noget, I mangler at gøre. Og hvad er det, de ikke havde gjort? De havde ikke stillet sig i murgaben. Hvad mener du? Hvad er det for nogle gab, de skulle være kravlet ind i? De har ikke rejst gære om Israels hus. Altså, skulle de falske profeter have været ude, og så bygge sådan en havegære rundt om, hvad? Her har vi nogle udtryk, som faktisk er vanskelige at forstå. Man kan gætte sig lidt, og måske kan man ramme det på en eller anden måde, sådan godt. Arkeologien kaster totalt lys ind, så vi overhovedet ikke er i tvivl om, hvad det her betyder. For hvad er det, Gud lader Ezekiel gøre her? Han lader Ezekiel bruge et billede, som alle dengang kendte, nemlig et billede fra militæret. Fra militærhistorien. Det her det handler om, at det her de ikke gjort, så at Israel kunne holde stand i krigen på Herrens dag. Her bruger, eller lader Gud Ezekiel bruge et billede fra krig. Og alle dengang vidste, hvordan man førte krig. Og derfor så forstod de, hvad er det, Gud siger om de falske profeter, at de burde have gjort, men som de ikke har gjort. Hvad er det her med at stille sig i murbrud? Hvad er det her for et havegære, der skal rejses? Hvis vi går til arkeologien, så finder vi ud af det. Hvis vi lige går en lille smule tilbage i Israels historie, så angreb assyrerne Israel godt 100 år tidligere. I år 701. Baggrunden var, at allerede i 722 havde Assyriet angrebet nordriget af Israel, og erobret det og udslettet det. 20 år senere i 701, der angreb Assyrien så Juda, sydriget omkring Jerusalem, med Jerusalem som hovedstad. Og angreb det for også at udslette det. Jeg har sådan en meget gribende beretning, som vi ikke skal tage os tid til at læse nu her, men jeg har lyst til lige at nævne den for jer i 2. Krønikebog 32, de første 8 vers, hvor vi får sådan en meget detaljeret beskrivelse af, hvad gjorde kongen i Jerusalem, kong Hiskia,
da det her angreb nærmede sig. Ja, der kan I virkelig få sådan et meget, meget tydeligt indtryk af, hvad gjorde man, når man vidste, at der blev krig i det gamle Israel. Vi hører om, hvordan kongen han indkalder sine rådgivere, ikke? De militære eksperter. Hvad gør man? Assyrerne kommer. Så hører vi om, hvordan han laver en ændring af vandforsyningen, som man var sikker på, at man havde vand inde i Jerusalem. Han sætter gang i at genopbygge en mur omkring Jerusalem, der åbenbart var gået i ruiner. Han sætter gang i våbenindustrien. Hold da op, mand. Vi skal have lavet skjolde og spyd og buer og ting og sager. Fuld gang i våbenindustrien, for der bliver krig snart. Ikke også? Og så selvfølgelig mobiliserede han hæren, indkaldte soldater fra hele riget. Og hvad var det sidste, han gjorde? I kan selv på et senere tidspunkt læse det her. Det var, at kong Hiskia, han holdt en virkelig pæptale til folket. For at banke mod i den. Ja, der bliver krig nu. Er det sådan noget a la Churchill før 2. verdenskrig eller sådan et eller andet der? Ikke også? Altså, virkelig, det bliver hårdt for jer, ikke også? Blod, sved og tårer, men vi kan klare det. Og Gud er med os. Virkelig en stærk tale. Der får vi sådan i Bibelen et rigtig godt glimt af, hvordan man forberedte sig til krig. Og hvad skete der så? Angrebet kom. Assyrerne erobrede faktisk en del byer rundt om i Judæa. Men Jerusalem blev reddet. Gud greb ind, gjorde under, Jerusalem blev reddet og overlevet, og Judarige overlevede over 100 år, ned til Ezekiels og Jeremias' tid. Men når det her er interessant for os, så er det fordi, der er en af de byer, som Assyrerne angreb der 100 år før Ezekiel, som vi ved noget. Nemlig byen Lakish, der ligger sådan sydvest for Jerusalem i Israel. Den by ved vi noget om. Det er fordi Bibelen fortæller, at Assyrkongen der i 701 angreb den og erobrede den. Og så fordi, at Assyrkongen, da han kom hjem til Assyrien, så på i et af sine paladser hjemme i Nineveh, der var han så stolt over den her erobring af Lakish, at han på væggene simpelthen lavede nogle billedreliefer, der illustrerede, hvordan han erobrede byen Lakish i Israel. Det vil sige, vi har Bibels beretning, og vi har billeder, lavet af kongen selv, ja, han har fået nogle folk til det, ikke også, der viser, hvordan han erobrede den her by. Og så endelig har vi, som det tredje, arkeologien, fordi man har udgravet Lakish. Det er den by, der er på billedet her bagved. Man har udgravet den. Og det vil sige, vi har tre kilder om, hvordan de angrebet på Lakish. Og det angreb på Lakish, eller den krig, der var om byen Lakish, som endte med byen faldt, og Assyrerne erobrede den, og så måtte de senere trække sig tilbage uden at erobre Jerusalem. Lakish viser os, hvordan angriber man en by dengang på Ezekiels tid, og hvordan forsvarer man en by. Hvis vi opdager det ud fra virkeligheden i Lakish, så forstår vi det i Ezekiels skrift. Her kan arkeologien virkelig hjælpe os. Lad os prøve at se på det. Vi starter med et angreb. Hvis man nu var assyrerkongen, man kommer til Israel, der ligger en stærk by op på toppen af et bjerg med en mur omkring. Hvordan i alverden kan man så angribe og erobre sådan en by? Assyrerkongen kommer her. Byen ligger deroppe med muren omkring. Hvad gør man så? Punkt 1. Man omringer den. Lægger soldater hele vejen rundt om. Nogle gange kunne man ligefrem bygge en lille mur hele vejen rundt om, for at være helt sikker på, at ingen kunne komme ind for at hjælpe indbyggerne i byen, og ingen kunne komme ud, hverken for at flygte, eller for at skaffe sig forsyninger eller ekstra våben. Så punkt 1 var, at man omringede den, man satte vagtposter rundt omkring, måske ligefrem havde sådan en belejringsmur rundt om. Og så var der to muligheder, når man havde gjort det. Enten kunne man sætte sig ned og vente på de sultede, døde og sultede, eller blev så svage, at de var nødt til at overgive sig.
Hvis man er syg og kommet, så synes man som regel, at det tager for lang tid. Hvis de har store cisterner, så er nogen som Herodes er bygget på, senere bygget på Masada, ikke også? Eller kæmpe lagre af forråd, det kan jo tage flere år. Da de gjorde det samme i Jerusalem, der tog det 3 år. Det er, at de fleste af syge kommer ikke lige tid til at vente på, ikke også? Så hvis man ikke har tid til at vente på, at byen må overgive sig, hvad gør man så? Hvordan erobrer man så en by der? Jo, så bygger man en rampe. Man kan ikke bare gå op af... Lad os lige prøve at bladre tilbage. Man kan ikke bare gå op ad vejen, og så op igennem portanlægget ind i byen. For det er bygget sådan, at man går op, og så skal man dreje til højre, og så skal man dreje til venstre. Og alle soldater, der forsøger på det, så kan de stå deroppe i tårnene rundt om porten, og bare hælde sten ned i hovedet, og så dør de også. Det duer ikke. Porten er alt for stærkt befæstet, så det man i stedet for gør, det er, at man vælger et sted, og så laver man en rampe. Det vil sige, slæber tonsvis, måske 100 tonsvis af sten og jord op, og så bygger man en kunstig rampe op til kanten af bjerget. Og så lægger man bjælker på, eller stenbelægning på, og så kører man sine angrebsmaskiner op ad rampen. Og så nogle angrebsmaskiner, dem ved vi, hvordan så ud. Fordi kongen har selv tegnet dem på hans reliefer, der han lavede, da han kom hjem til sine paladser i Nineveh. Det er ikke godt billede, men I får det lige alligevel her. Jeg har forsøgt lige at tegne det lidt op. I kan se, at vi har bymuren deroppe. Det er Lachish i Israel. Her er et tårn. Og så kan I se dem her. Det er sådan nogle angrebsmaskiner, man brugte der 600 år før Jesus. Han har sagt sådan en halv campingvogn eller sådan et eller andet. Der er dækket godt over og beklædt, og så er hele ideen, at der kan sidde soldater inde i den her beskyttet mod sten og pile, der bliver kastet ned op på muren. Ikke også? Og så løber de den op ad rampen. Kan I se rampen her? Så er der nogen hernede, der løber den, ikke også? Og så løber den op ad rampen, og så sidder der nogen inde i den, der styrer sådan en kæmpe rampe, som man så hamrer ind imellem stenene i murværket, ikke? Og så den der rambuk hænger op i sådan en snor, eller sådan et ræb, læderræb, eller hvad det er, så man kan bevæge den op og ned. Ind imellem stenene, bevæge op og ned, og så falder der forhåbentlig nogle sten ud, og så trækker man sig tilbage, og så løber man den op igen. Ind ved siden af, vride rundt, og så falder der sten ud. Og til sidst så får man slået hul i muren, og så kan man sende soldaterne ind op ad rampen, og så kan man løbe ind. Det var sådan, de gjorde. Sådan erobrede assyrerne Lachish relativt kort tid før Ezekiels tid. Hvordan forsvarer man sig mod den slags? Nu ved vi fra kilderne, fra relieferne i Nineveh og fra arkeologi, hvordan man angreb. Men hvordan forsvarede man sig? Og ja, skal lige have en tegning. Jeg har lige glemt. Men en moderne kunstner, der lige forestiller sig, hvordan sådan en angrebsmaskine der har været lavet, ikke også? Beklædt, så godt pansret i gåsøjne, som man nu kunne gøre det dengang, ikke også? Hernede, der kan I lige se manden, der styrer den der kæmpe rambuk, der så stikker ud der, ikke også? Der hængt op i noget snorværk, ikke? Og så har der stået soldaterne rundt om med skjolde og buer og forsøgt at gøre, at han kunne sidde i fred derinde, så han kunne få smadret ud. Det er simpelthen sådan, man angreb. Og hvordan i alverden forsvarer man sig mod det? Jo, man gjorde 2 ting. Der er 2 måder at forsvare sig på. Det ene, det er jo, at sådan et angreb med sådan en rampe, der bliver bygget der, det tager jo faktisk ret lang tid at bygge sådan en rampe. Og hvad betyder det? Det betyder, at forsvarerne oppe fra bymuren har kunnet stå og se lige præcis, hvor angrebet vil blive sat ind. Ikke også? Der er ikke meget overraskelse i det her, for man kan altså godt se, hvor de lægger stenene og bygger den her rampe, så man ved lige præcis, hvor angrebet kommer. Og hvad gør man så? Så bygger man en vold. Indenfor, på det sted, hvor man kan se, her der bygger de rampen, jamen, så dynger vi jord og sten op på indersiden af muren og laver en kæmpe høj eller vold derinde bag ved muren. Sådan at selvom det lykkes dem at lave hul i muren, så
kommer de ikke ind i byen, de kommer bare ind i en jordvold. Ikke også? Og hvad er det andet, man gør for at forsvare sig? Jamen det andet, man gør, det er selvfølgelig, at hvis det lykkes dem at bryde muren ned, så er det her, man sætter soldaterne, man har inde i byen, til at forsvare. De behøver ikke stå alle mulige andre steder. Det er her, der skal forsvares, så man sætter soldaterne ned i murhovedet for at forsvare. Sådan var militærindustri, eller måden at føre krig på det tidspunkt. Og prøv nu lige igen, og så gå tilbage, og så se, hvad det er, Ezekiel skriver i vers 5. Han bruger det her som billede på, hvad Israels falske profet. I har hverken stillet jer op i murbrudene, eller rejst gager om Israels hus. Jeg starter med det sidste. Hvad er det for et gager? Jeg er ikke så begejstret for den danske oversættelse. Man tænker sådan på sådan en lidt raftehegn rundt af forhaven. Også. Det er ikke det, det betyder. Det betyder simpelthen sådan en vold jordmur, man rejser inden for bymuren på det sted, hvor angrebet bliver sat ind. Det er det, det betyder her, ordet gære. Det andet, de ikke havde gjort, det var det der med at stille sig i murbrudene. De havde ikke gået ned og forsvaret Israel. Jeg ser, at han bruger lige præcis de to billeder, der viser, hvordan man forsvarer en by mod et militært angreb. Man bygger en vold, man stiller sig i murbrudet, og så siger han til de falske profeter, det er lige præcis det, I ikke har gjort. Altså billedet i sagt. Israel er under angreb. Israel er under vej mod Guds dom. Gud kommer og dømmer Israel, og det ender i undergang. Og I har ikke gjort det, som alle godt ved, man skal gøre for at forsvare sig mod et angreb. Lige præcis de to ting, man skal gøre for at forsvare sig mod et angreb, det har I ikke gjort, falske profeter. Og hvad er så de to ting et billede på? Han bruger et billede på militærindustrien. I skulle forsvare jeres folk. Rejse gager, stikke jer i murbrudene. Hvad er det billeder på? Jo, det ved vi ud fra Ezekiels bog. Det første, det er billede på, det er advarsel. Det var det, Ezekiel og Jeremias gjorde. De prædikede til folket. Kom til Gud. Bekend jeres synder, modtag frelsen fra ham, der er ingen anden redning. De falske profeter sagde ikke til folk, at de skulle omvende sig, at de havde brug for Guds tilgivelse. De sagde bare, fred, fred, ingen fare, og klappede folk på skulderen og siger, bare fortsæt med at leve, som I gør. Det er ikke et forsvar, det er at skubbe folk i døden. Og det er det, Ezekiel siger til de falske profeter. Gennem det her militærbillede. Det andet, som de her to ting, det med gæret, og især det med murbrud, betyder, det ved vi, og nu nævner jeg bare de skriftstederne, fordi vi skal slutte af her, I kan selv læse det senere. I salme 106, der er nemlig brugt præcis samme hebraiske udtryk. På dansk er det godt have oversat fuldstændig anderledes. Men på hebraisk står der, at Moses stillede sig i murbrudet. Og der så står der andet med, at han lagde sig imellem, eller sådan et eller andet. Det henviser til ved Sinai bjerg, hvor Moses gik i forbøn for Israels. Det vil sige, at salme 106 bruger præcis samme billede om at stille sig i murbrudet og siger, hvad er det at forsvare sit folk? Jo, det er det, Moses gjorde ved Sinai bjerg, og hvad gjorde han? Han bad for Israel. Han gik i forbøn for sit folk. Det var det, profeterne skulle gøre. Bede for deres folk og advare deres folk om Guds dom, at der kun er frelse i Jesus. Det troede det tilgives. Og det var de to ting, de falske profeter ikke havde gjort. Men Ezekiel, han bruger billedet fra datidens krigsvæsen, krigsførelse. Bygge et gære, en vold. Og stille sig i mur. Kan I se?
Det er Ezekiels bog, kapitel 13, vers 5, er meget svært at forstå. Men arkeologien kan kaste fuldstændig lys over det. Fordi arkeologien fortæller os, hvordan man førte krig i det gamle Mellemøsten for 2.500 år siden. Og det hjælper os til at forstå det billede, Ezekiel bruger. Han bebrejder profeterne, hvorfor redder I ikke jeres folk? Hvorfor forsvarer I ikke jeres folk? Hvorfor klapper I dem bare på skuldrene og siger, fred, fred, ingen far? I stedet for at advare dem, i stedet for at gå i forbøn for dem og bede om deres frelse. Det skulle I gøre. Og det illustrerer han. Ja, det var et eksempel fra Gamle Testamentet, og efter min mening et eksempel på et sted i Gamle Testamentet, som er meget svært at forstå uden arkeologi. Vi har set en række eksempler, nu både fra Nye Testamentet og fra Gamle Testamentet, på hvordan arkeologi ikke decideret kan bevise Bibelens budskab. Arkeologi kan ikke bevise, at Jesus var Guds søn. Arkeologi kan ikke bevise, at da han døde på korset, var det for vores søns skyld. Arkeologi kan godt vise os, hvordan grave så ud på Jesu tid, men ikke bevise, at Jesus en dag gik levende ud af en grav, efter at han var blevet slået ihjel. Arkeologi har sine begrænsninger, når det gælder bevis, men arkeologi kan hjælpe os til at forstå baggrunden, og så kan den kaste lys over en masse detaljer, der nogle gange er med til at skærpe budskabet, og andre gange er med til at forklare ting, som uden arkeologi er meget svært at forstå. Det er derfor, min påstand er, at arkeologi, ligesom alt med Israel i virkeligheden, kan være med til at gøre vores bibellæsning mere spændende. Og give de der aha-oplevelser, de der opdagelser, og minder os om, at det vi læser, det er virkelig. Det kan arkeologi gøre. Sammen med Israels historie og hele den jødiske baggrund. Det var formålet. Det er formålet. At sige, vi har en ekstremt spændende bibel. Hvis vores bibellæsning ikke altid er spændende, og det er den ikke altid, så er det ikke fordi, der er noget galt med bibelen. Men så er der hjælp at hente. Blandt andet i arkeologi, i den jødiske baggrund, i rigtig meget mennesker, som kan være med til at give os den der opdagelse, at vi virkelig opdager, hvor spændende Bibelen allerede er. Arkeologi gør ikke spændende, gør ikke Bibelen spændende, men den kan være med til at åbne vores øjne for, hvor spændende Bibelen er.